Den gynger lidt, den her hårop, men det må vi leve med. Først og fremmest rigtig hjertelig velkommen her til i dag på vegne af Folketingets Børne- og Undervisningsudvalg, hvor jeg er formand. Jeg ved, der har siddet et underudvalg med Jakob Sølhøj i spidsen og forberedt dagen til i dag og nået frem til et rigtig spændende program. Og det er altid spændende, når man afholder sådan en høring her på Christiansborg og se, jamen, hvor mange kommer der egentlig til en sådan høring. Men jeg synes, vi kan være rigtig godt tilfreds med, at vi faktisk har fået 100 tilmeldinger til den her høring, og vi er også pænt fyldt op herinde i salen i dag. Og det tyder jo på, at det her emne i forhold til en litteraturkanon, det optager rigtig mange mennesker, det optager også udvalget. Og jeg synes, det er rigtig fornuftigt, at vi her i dag kan dykke ned i litteraturkanonen tilbage for 2004, overveje, er der noget, man mangler på den litteraturkanon, er den nødvendig, simpelthen være nysgerrig på hele litteraturkanonen. Inden vi går i gang, så vil jeg nævne lidt rammerne og lidt praktiske informationer til i dag. Som I sikkert har bemærket, så har vi et meget stramt program, og derfor vil I også opleve, at jeg som mødeleder vil være utrolig stram i forhold til, at taletiden den overholdes, fordi gør den ikke det, så når vi hverken debat, eller vi når heller ikke alle indlægsholdere. Så jeg vil bede om at bære over med mig, hvis jeg bliver lidt stram, men det er simpelthen for, at vi når alle igennem, og vi kommer så fyldestgørende igennem dagen som overhovedet muligt. Høringen den er opdelt i to runder, og efter hver runde der er der afsat 10 minutter til opklarende spørgsmål fra oplægsholderen, og så til sidst så er der afsat en halv time til debat, indlæg og spørgsmål. Og det er sådan, at vi gør det lidt stramt i forhold til, at hvis udvalgsmedlemmerne de først har nogle spørgsmål, så er det dem, der kommer på til start, og så giver vi ordet frit i salen. Høringen i dag den er åbnet, og den bliver filmet, og derfor vil vi også godt bede folk om, at hvis man tager ordet i dag, så gør man sig lige umage med at fortælle sit navn og hvor man kommer fra, så vi også efterfølgende, hvis der kommer noget, vi gerne vil have uddybet, så ved vi også, hvor vi skal rette henvendelse hen til. Derudover så kan jeg sige, at der uden for salen her, der er der lidt kaffe, lidt vand og lidt kage. Og lige uden for døren til venstre, der er der toiletter. Og jeg har fået at vide, at selvom det er vores allesammens hus, det her, så skal vi opholde os her omkring. Man må ikke selv gå på opdagelse i huset, selvom det er et meget spændende hus. Hvis der er nogen, der ønsker det bagefter, så kan det være, at I kan organisere det med et folketingsmedlem, så kan de vise os rundt. Men for god ro og orden, så skal vi holde os her omkring. Men så er der sådan set bare til slut for mit vedkommende tilbage og ønsker os alle sammen en rigtig god og konstruktiv dag. Jeg er glad for, at der er kommet så mange her i dag, og jeg synes, vi tager oplæggene nede ved bordene, hvis det er okay med jer. Er der nogen, der vil heroppe stå, så må I gerne, men jeg kan sige, at den gynger lidt heroppe, så det er faktisk mere behageligt at sidde nede ved bordene. Så der kommer jeg lige ned nu. Det gynger så også her. Ja. Jamen, så tager jeg et gyngende oplæg her. Tak for ordet. Jeg hedder Marianne Sibrandsen, og jeg er tidligere rektor for Aurehøj Gymnasium og har været formand for Gymnasieskolernes Rektorforening. Og jeg sad i kanonudvalget, som blev nedsat i 2004, og jeg skal redegøre lidt for det arbejde, for hvad vi tænkte og hvordan det blev til og hvad vi gjorde. Men jeg vil alligevel lige begynde med et lille vers her. Som de første forårsdage, hvor man får sit liv tilbage, og man bliver ført og fundet af en sol, der kun har blundet. Det første vers i en ny sang i højskolesangbogen. Og det er jo en fuldstændig unik dansk tradition, at der i højskolesangbogen, hver gang der kommer en ny udgave, dukker nogle nye tekster og sange op, som måske med tiden bliver til umistelig litterær kulturarv, som vil indgå i kommende generationers litteraturkanon. Så syng endelig med. Der skete noget omkring værdier i alle mulige forskellige nationer i slutningen af 1970'erne og i 1980'erne. Der var på en eller anden måde noget diskussion om, jamen, hvem er vi, hvad går vi at gøre, hvad skal vi overhovedet med os selv, hvad betyder det at have en national identitet? Og der var en
kulmination med Yale-professoren Harold Bloom, som udsendte sin vestlige kanon med det, som han kaldte for 26 umistelige forfattere. Altså, der er noget i verden, som er så stort og så betydningsfuldt, så for at være en ordentlig verdensborger, så skal man simpelthen have sat sig ind i de her 26 umistelige forfattere. Ja, en af dem er så Bibelen, så der er jo selvfølgelig mange forfattere, men han udvidede den sidenhen og gjorde den international, havde også afrikanske og asiatiske, indiske forfattere med, og indgik i øvrigt sådan globalt i en kæmpe diskussion med alle mulige litterater og pædagoger, som var meget interessant og indimellem også ret skarp. Debatten kørte i de danske medier også, og nok også accentueret af, at vi i 1984 fik i det danskundervisningen, som nogen kan huske, som hed det udvidede tekstbegreb. Tidligere havde man læst efter antologier som Falkenstjerne, som jo egentlig var en slags kanon, hvor der stod de forfattere, som man forventede sig at læse, men nu skulle man læse alting, reklamer og annoncer og pornoblade, og alting var tekster, og skulle analyseres og skulle på lige fod, altså opgives til eksamen. Og så kom der en bekymring, om det nu betød, at det oprindelige litterære forsvandt ud af undervisningen. Og der blev så fra ministeriet her iværksat en undersøgelse af pensumlister for både gymnasier og folkeskoler. Og det viste faktisk, at der var lidt om det. Der var en meget svingende læsning af tekster, og man kunne sådan set sagtens finde klasser hen over Danmarkskortet, hvor der egentlig ikke blev læst nogen bøger. Der blev måske læst ungdomsbøger, der blev set rigtig mange film. Når det kom til nogle af klassikerne, altså Holberg for eksempel, så kunne man jo klare det med at se en filmatisering af Jeppe på bjerget, eller hvad det nu var, det var. Og så kom der jo en diskussion, om det nu egentlig var rigtigt og reelt og godt nok. I eftertiden har nogen kaldt det sådan lidt en fantasiekle nervøsitet, altså om vi nu, hvor vi var ved at forlade et århundrede og komme ind i et nyt, om vi overhovedet havde fat i det rigtige og gjorde det rigtige, både med os selv og med de unge, vi havde ansvaret for. Og da Margrethe Vestager blev undervisningsminister, fik hun også udarbejdet et hæfte, som hed Værdier i virkeligheden, som pegede frem mod det, som så kom til at ske. Men først var der jo en anden minister, og det var Bertel Haarder, og han nedsatte på baggrund af al den her diskussion i 1992 med Hans Hauge, som sidder her som formand, et kanonudvalg. Og de barslede i 1994 med en flot en, jeg har taget den med her, så I kan se, hvor stor den er. I den er der 20 forfattere på en liste, som opfattes som kernen, de vigtigste, begyndende med Leonor Christine, kan jeg nu nævne, fordi det med kvinderne kommer på, men så er der så heller ikke flere kvinder der. Men så er der en stor liste med 100 forfattere, og der er rigtig mange af begge køn, og sikkert også spændende køn, og hvad det nu er, vi går efter i dag. Og så er der et helt forløb, et undervisningsforløb, estimeret, hvad man kan nå fra 1. til 3. G, hvis man nu gør sig umage. Det var en vejledende og inspirerende kanon. Den blev ikke forpligtende, det blev ikke lovstof. Den var meget vendt til dansklærerne og til deres ansvarlighed, og den diskuterede klassikerbegrebet rigtig meget. Ulla Tørnæs udvalg, som så blev nedsat i 2004, havde så Jørgen Lund som formand, og vi skulle arbejde tæt, fik vi besked på, så der skulle afleveres samme år, og det blev der også. Ja, kom jeg egentlig for langt frem? Og det var grunden til det var, at Ulla Tørnæs havde fart på, for hun havde indvarslet, at der skulle laves en gymnasiereform i 2005, og hun havde sat et stort arbejde i gang i folkeskolen om fælles mål, og hun ville gerne have de her lister med ind i det lovarbejde. Så derfor skulle vi aflevere allerede i 2004. Så kommer det her med krav til kanonlisten. Den måtte ikke blive for stor, for den måtte ikke lægge beslag for alt for meget dansk undervisning. Altså, der skulle være frihed til at lave alt det andet, man også skal i dansk. Altså 15 positioner, kan vi sige, men altså det er jo kun folkeviserne, som tæller mange. Alle, der var på den liste, skulle have skrevet det, vi kalder kvalitetslitteratur, altså klassikere. Og det, en klassiker defineres for, at den er væsentlig for sin tid, men den har også værdi for sin eftertid. Den kan læses til alle tider, og den kan også fortolkes af nye generationer og sige dem noget og sætte en intellektuel og vigtig diskussion i gang i deres hoved og i deres klasser om, hvem vi er og hvad vi er og hvad vi kom fra, hvad vores sprog har udtrykt for os og udfoldet for os. Kanonlitteratur defineredes som skønlitteratur. Det var helt klart i tiden, sådan så man på det. Sådan var det også i alle de andre kanonlister, der blev lavet af
både aviser og andre, der fandt på det. Det var romaner, dramaer, noveller, digte, der skulle på. Selvbiografier havde ikke den valør på en eller anden måde. Selvbiografier anså man for noget mere privat litteratur, og det, som vi taler om i dag med autofiktion, det var ikke et begreb, der fandtes endnu, altså hvor man ligesom blander det fiktive og det selvbiografiske. Så skønlitteratur, og sådan havde det også været i Blooms kanon. Og listen skulle dække den danske litteraturhistoriske perioder, så vi skulle have noget stykvis sådan fra alle de forskellige tider. Og for at det ikke skulle blive for uoverskueligt med de mange nye, så skulle de have debuteret før 1965. Kanonbegrebet, som så blev brugt jo sidenhen også i Kulturministeriet, er jo en forpligtende rettesnor, som vi kender fra Bibelen. Der er de kanoniske tekster, og så er der apokryferne ved siden af. Kanon betyder, at det er forpligtende. Der kan ikke vælges til eller fra. Der er valgt for en, og det, der står, er det, man skal læse. Forfatterne på listen opfattes som nationaldigtere, altså som nogen, som har udmærket sig i særlig grad igennem. Det kan godt være, at de faktisk ikke er blevet anmeldt vidunderligt, dengang de kom, fordi de måske støtte imod nogle konventioner eller turde skrive om nogle emner, som ikke lige var yndlings, men som med deres kunst og deres sprog har bidraget til, at danskerne er blevet tænksomme over, hvem de selv er, og hvad deres eget sprog kan gøre for dem, og hvilken en national bevidsthed det i virkeligheden er, vi deler. Vi endte med at lave 3 kanonlister. En obligatorisk, som skulle dække både folkeskolen og gymnasiet. Og det var jo ikke så nemt, fordi der er jo faktisk ret stor opfattelsesforskel i de to skoleformer. Derfor var der også en vejledende liste for folkeskolen og en vejledende liste for gymnasieskolen. Og det er klart, altså nogle af dem, der har været meget diskussion om af forfatterskaber, de var jo på de vejledende lister. Altså for eksempel Inger Christensen og Søren Kierkegaard var på gymnasielisten, hvorimod Tove Ditlevsen og Cecil Bødker var på folkeskolelisten, fordi vi dengang anså, at der var de bedst placerede, og der ville introduktion til de forfatterskaber ligge bedst. Udvalget forestillede sig naturligvis, at kanonlisten skulle revideres med passende mellemrum. Vi havde endda en lille leg, hvor vi sad og legede med, hvad der måtte komme på næste gang. Men nu glem dog det. Men vi vidste jo godt, og det ved vi alle sammen, der beskæftiger os med litteratur, at synet på og læsning af ældre forfattere ændrer sig med tiden. Og det skal en revision naturligvis medtænke. Der kan også være nogen, som måske ikke var så store i deres tid, som så i en eftertid bliver store, og det skal der jo være plads til at genopdage. Og så skulle selvfølgelig nye forfattere løbende føjes til. Vi havde faktisk en diskussion om det der med, at de skulle have debuteret før 65, om det havde været korrekt at sige, at de skulle være døde. Fordi et forfatterskab ligesom først fremstår i sin samlede helhed, når forfatteren ikke er der mere, og man kan se, hvad værket kunne udrette. Men det er så en diskussion, et kommende revisionsudvalg måske kunne få lov at forholde sig til. Ja, det var, hvad jeg ville sige. Jamen, tusind tak til dig, Marianne. Så går vi videre til de næste 2 oplægsholdere, Misja Stott Carlsen og Ditte Timmermand. Så I har til sammen 15 minutter til rådighed, og værsgo, ordet det er jeres. Ja, tak fordi vi måtte komme. Vi er rigtig glade for at være inviteret af jer politikere til det her arrangement. Vi har glædet os meget til at tale om vores litterære kulturarv og få en rigtig god dialog om dens liv og fortsatte liv i gymnasiet. Litteraturen lever, fordi vi læser den. Vi får mening ud af at tale om den og er sammen om den. Og i en hverdag fuld af opdateringer og feeds kan tiden ofte føles rigtig knap, og det kan være svært at sætte sig ned og forsvinde ind i litteraturen. Det hører vi tit fra vores gymnasieelever. Hvordan får vi da skabt læsere på det vilkår? En dansk faglig litteraturkanon kunne være en ledestjerne for læsningen, men den lyser ikke uden læsere. Det gode ved lister som danskfagets litterære kanon er, at de hjælper os med at huske. De kan give et fællesskab, der kan få os til at åbne op for kulturarven sammen. En fast kanonliste kan dog også skabe litterær glemsel, når fokus bliver for automatisk, ensporet og lovpræget.
På den måde gør kanonen danskfagets litteraturundervisning til en løftet pegefinger i længden, så litteraturen stivner i sine folder. Og den bedste litteratur mener vi altså har fortjent bedre. Vi vil gerne kunne hæve os fra lovens bogstav til lovens ånd, og det vil vi gerne gøre gennem en løbende litterær samtale og ved at give større valgfrihed til undervisningen og dermed større åndsfrihed. Lad os uddybe vores litteratursyn og hvorfor tiden er løbet fra en nalfast, statsstyret og eviggyldig kanonliste med 13 mænd og 1 kvinde. Vi er i demokratiets hus her af åndsfrihed og flerstemmighed. Ikke kerneværdier for os alle sammen. Som vi har hørt, så blev der jo oprindeligt søsat en fælles kanonliste for folkeskolen og for gymnasiet med 14 forfattere og en folkevise. Og det skete altså med et løfte om løbende opdatering. I 2015 der blev den justeret for folkeskolen, men det er altså ikke sket endnu for gymnasiet. Parallelt blev der også søsat en storstilet kulturkanon, og da projektets hjemmeside blev nedlagt allerede i 2009, der udtalte formand for kanonudvalget Jørgen Lund til DR Nyheder. Alting har sin tid, og kanonen har ikke eviggyldig betydning. Gymnasiets kanonliste er nu blevet 18 år og gammel nok til at møde en verden, der forandrer sig. Hvad ønsker vi så i stedet for? I Dansk Lærerforeningen der har vi jo talt med vores medlemmer, som er dansklærerne, og der er klar enighed om, at der er behov for en revision. Mange de vil faktisk gerne helt af med kanonlisten, fordi vi er jo uddannet til at forvalte bekendtgørelsens læreplan. Og i læreplanen er der også ufravigelige periodekrav. Mange vil gerne beholde kanontanken, men de ønsker altså en opdateret liste. Vi vil koble de to ønsker i en ny tilgang til den største kvalitetslitteratur. Og vi argumenterer for en faglig kanon, der har tre hovedidéer. En bruttoliste på 30 afdøde forfattere, hvoraf der skal vælges 14, ligesom vi gør nu. Listen bliver så udvidet med en større palet af vigtige stemmer, og herunder også de unødigt oversete kvinder. Læreplanernes nordiske elementer bliver også repræsenteret på den her liste, og vi får periodemæssige spredningskrav, som vil sikre den litteraturhistoriske kvalitet. På den måde der får vi altså koblet tradition og frihed til at tænke relevans for den enkelte klasse. For det andet, så skal der være en solnedgangsklausul, sådan at listen udløber efter 10 år. Man forpligter sig altså på en løbende opdatering, og den skal selvfølgelig bygge på kvalificerede samtaler blandt fagpersoner, og det kan jo være om ny forskning, nye udgivelser, genudgivelser og didaktiske vilkår i gymnasiets danskfag. Og en tredje ting, fleksibilitet over for virkeligheden i undervisningen. Vi tager problemet alvorligt med de dalende læsekompetencer blandt de unge, og så lægger vi op til at fremme læselysten og interessen for litterær kvalitet, og på den måde får vi elevernes perspektiv bedre inddraget i undervisningen. Så hvorfor er tiden da løbet fra den her liste, som er blevet præsenteret før? Og hvad begrunder vores nytænkning? Det har vi tre grundlæggende svar på. For det første må man revurdere de pædagogiske hensyn bag listen. Hverken i den her liste fra 2005 eller her i 2022 har undervisningen kunnet komme nogen vegne uden at have blik for den konkrete gruppe af elever, som læreren underviser, og hvordan den er sammensat. Det gælder fra Rønne til Ribe, fra Maribo til Morsø, og vi kunne fortsætte. Kanonlisten, som vi kender den i dag, var underlagt pædagogiske hensyn, som tiden er løbet fra. Ligesom vores tid kalder på nogle nye. Hensigten med de her 14 på den oprindelige liste var, at de skulle kunne læses både i folkeskolen og i gymnasiet, altså den obligatoriske liste. Det var efter sigende grunden til at udlade nogle af vores allerstørste forfattere, fordi de var for svære i folkeskolen.
Jens Rohauge, som var medlem af kanonudvalget i sin tid, bekræfter i et debatindlæg i Politiken, at den pædagogiske hjemmel for listen ikke holder længere efter folkeskolens revision i 2015. Fordi vi ikke har den samme liste længere. Vi mener, at gymnasiets liste skal bestå af de største kvalitetsforfattere. Derfor giver listen ikke mening i dag. Lad os lige nævne tre, der faldt for kriteriet for svær for folkeskolen. Og hvorfor de er vigtige i gymnasiet. For det første, Søren Kierkegaard er måske nok vores allerstørste filosofiske forfatter. Vores eksistentielt søgende unge efterspørger at læse ham. Og de spørger tidligt, hvornår skal vi læse Søren Kierkegaard? Ude i verden lærer man dansk, i Kina og Tyskland og andre steder, for at læse Søren Kierkegaard. Så er der J.P. Jacobsen. Hans billedrige realisme fanger de unge og har haft indflydelse på verdenslitteraturen. Stor indflydelse. Og den tredje, Inger Christensen, appellerer til de unge med sine geniale systemdigte om menneskets forhold til naturen især. Hun var i spil til Nobelprisen i 1996 som den eneste i efterkrigstiden foruden Karen Blixen. Kunne vi ikke blive enige om, at de tre er helt uundgåelige, når vi taler om kvalitetslitteratur i gymnasiet? Ifølge Morten Hesseldal fra kanonudvalget skulle kanonlisten fylde 25% af danskfagets stof. Der er derfor nødt til at være fleksibilitet, for faget er meget mere komplekst i dag. 25% er rigtig meget. I de seneste 2 årtier har medier og teknologier jo spillet en rigtig stor rolle, både for litteraturen og for vores fælles virkelighed. Det skal undervisningen også have tid til at vise i samspillet med fagets sproglige og mediemæssige dimension. Og samtidig kan disse aspekter også være med til at åbne op for en forståelse af de ældre tekster for nutidens unge. Ude i klasselokalerne er litteraturundervisningen ikke øde øer i et nationalt hav. Den er simpelthen forbundet med en større kontekst, som for eksempel elevernes studieretning, samspillet med andre fag, de lokale hensyn og de helt konkrete elever. Da bruttolisten giver os 30 forfattere, altså den bruttoliste, vi vil foreslå, at vælge ud af, er der stadig fleksibilitet til for eksempel at vælge Edith Södergran i stedet for Tom Christensen, eller omvendt, når den tidlige modernisme gennemgås, afhængigt af, hvad der passer bedst til undervisningen og elevgruppen. En større valgfrihed inden for kanonlitteraturen vil i højere grad kunne muliggøre undervisning, der kan inddrage elevernes perspektiv ved at spejle, uddybe og udfordre aktuelle problemstillinger i mødet med tidligere tiders tankesæt. For litteraturhistorien er aldrig hævet over læserens horisont. For det andet, så må man også erkende, at tendenser i nyere litteratur aktualiserer den litterære kulturarv. Og det giver ofte mening ude i klasselokalerne. Litteraturen den har altså udviklet sig meget de sidste 2 årtier. Lad os få et bredere litteratursyn og revidere vores litteraturhistoriske fortælling bagudrettet. For måske så læser vi også på en anden måde i dag, end vi gjorde omkring årtusindskiftet. De sidste 20 års litteratur har jo budt på meget samfundsengagement og fiktionseksperimenter om aktuelle emner som f.eks. klima og miljø, køn, klasse, kulturmøder og kultursammenstød, teknologi, sociale medier, migration, flygtningekriser, sorg, psykisk og fysisk sygdom, pandemi og krig. Litteraturens og virkelighedens verden spiller sammen. Men den nuværende liste den er ufleksibel over for litteraturen og verden omkring os, som jo hele tiden forandrer sig. Den nyeste tids forfattere har også givet os en ny indsigt i de æstetiske kvaliteter, som legen med autentisk stof giver. Autofiktion og exofiktion har fyldt meget, og i flæng kan vi nævne forfattere som Christina Hesselholdt, Karl Ove Knausgård, Yahya Hassan, Naja Marie Aidt og Rachel Haslund Gjerrild. Kanonlisten fra 2004 mangler det her perspektiv, og det vil jo ellers have givet plads til kvalitetsforfattere som for eksempel Leonora Christina Ulfeldt, Amalie Skram, Karin Michaelis og ikke mindst Tove Ditlevsen, som jo er blevet stjerneanmeldt i udlandet.
Som en del andre kvindelige forfattere har de nemlig trukket på hovedstolen og iscenesat det private. Er det ikke på tide at få repræsenteret det aktuelle perspektiv og udviklingen siden årtusindskiftet? For det tredje vil vi gerne nytænke tilgangen til litteraturhistorien og til måden, hvorpå den kanoniseres. Vi er inspireret af den amerikanske litteraturprofessor Harold Bloom, som allerede er blevet nævnt, og hans kanonbegreb. Vi vil koble det med en vidensarkeologisk tilgang til litteratursynet i dansk verdens litteraturkanon. Enhver historiograf ved, at historien hele tiden bliver til, og at dens kanonisering altid er forhandlet. Man kan se kanonen her, som vi har lige nu, som et artefakt om en tids måde at bevare et bestemt litteraturhistorisk forhandlet blik på. Det vil en ny litteraturhistorie eller ny litteraturkanon også blive. Derfor må en kanon aldrig blive eviggyldig. Bruttolisten styrker valgfriheden. Med en indbygget solnedgangsklausul vil vi gerne sætte rammerne for en litteraturhistorisk samtale. Vi lægger op til løbende at revidere og tage stilling til afdøde forfatterstemmer, der har fået ny relevans. En kanonliste rummer de stemmer, vi skal fokusere på at huske. Samtidig risikerer vi at glemme andre. Med kanon, som vi kender nu, er der sket en glemsel, fordi de 13 mænd og den ene kvinde med tiden er blevet til en automatiseret og derfor åndsforladt tjekliste. Det har skabt et litterært tunnelsyn, at der tilsyneladende kun er de 14 litterære rockstars frem til 1960 eller 65, som så var det, der var den ideelle ramme. I kanonen fra 2004, som var der, den blev startet, er der en påfaldende mangel på kvindelige stemmer. Nogen bilder hinanden og offentligheden ind, at kvinder ikke skrev nævneværdig litteratur. Vi vil sige, at det er en malig og velbevaret løgn. Vi ser denne løgn reproduceret i lærebøger, som forsøger at give lærerne et kompas til at nå det faglige stof, der jo rummer meget mere end litteraturen. Er det der dannelse? Ja, bliver man et dannet menneske, når man ikke kender litteraturhistoriens kvindelige stemmer? Lad os da få lidt større flerstemmighed. Vi taler ikke om at erstatte den gældende listes navne med andre. Vi taler om at genoverveje den og supplere med 16 mere, og altså øge valgfriheden. Vi vil lægge op til, at fagpersoner kan blive enige om et passende udvalg. Dermed vil vi styrke mulighederne for, at forfatterne kan bringes meningsfuldt i spil i undervisningen og muliggøre åndsfrihed for flere af vores elever. Da kanonlisten er en del af en faglig læreplan, skal der være en faglig kanon, derfor også de nordiske stemmer. Vi vil opfordre politikerne, jer der sidder her på forreste række, til at åbne op for en fornyet litterær samtale i et udvalg af fagpersoner, som løbende tager stilling til en given listes udformning. Vi har selv flere bud på, hvordan de kunne se ud, og vi har også en med. Men pointen her er slet ikke at lægge op til en kamp om at få egne idoler med, men om at få en principdiskussion om, hvordan den litterære kulturarv gives liv af læserne. Lad os få indfriet løftet om opdatering og evaluering, hvilket endnu ikke er sket her 18 år efter. Kanonlister må til enhver tid være udtryk for den største kvalitet, hvis de skal give mening. Vi har foreslået en variabel bruttoliste, som rummer en solnedgangsklausul og fleksibilitet over for undervisning, hvor der er mere plads til at inddrage elevernes perspektiver. Centrale værdier er demokrati, åndsfrihed og flerstemmighed. Værdier, som jo klinger godt i det her hus. Hvad er formålet i al sin enkelhed? Jo, vi ønsker at skabe litterært dannede læsere. Vi ønsker at fremme en undervisning, der kan give liv til den litterære kulturarv og dennes flerstemmighed af synsvinkler. Vi ønsker at styrke mulighederne for en litteraturundervisning, der giver plads til åndsfrihed og lyst til at læse mere af den ældre kvalitetslitteratur. Er det ikke netop den fineste opgave for os dansklærere? Mange tak for jeres opmærksomhed. Tusind tak. Så er det Alma fra DGS. Værsgo.
Tak, og tak fordi, at jeg måtte komme her i dag og give elevperspektivet. Jeg er jo repræsentant for de danske gymnasieelever og synes, det er et enormt vigtigt emne, så tusind tak for indkaldelsen. Jeg vil gerne starte med at fortælle lidt om, hvad vi tænker om danskfaget som elever, fordi dansk er jo et helt enormt vigtigt fag i gymnasiet. Det er også et af de eneste fag, som er påkrævet, man har på A-niveau, altså det højeste niveau. Og det er jo fordi, at det på en eller anden måde skaber en forståelse og en læren om vores fælles kulturarv og vores historie og samspillet mellem nutid og historie. Det skaber også en litteraturforståelse og hjælper os med at kunne tænke analytisk, tænke kritisk og være nysgerrig og gå ud og stille spørgsmålstegn til verden omkring os. Og så bidrager det til vores læselyst og vores læsefærdigheder, som jo netop åbner denne her verden. Og alt i alt bidrager det jo til den almene dannelse, og derfor er det så vigtigt at snakke om, hvad er det så, vi underviser i, og hvad er det, det indeholder. Og hvad så med den her kanonisering, som er sket af danskfaget? Jeg synes, der er et dilemma i det, fordi på den ene side vil vi gerne have, at man får den samme almene dannelse alle steder, uanset hvor du går på gymnasium, om der står Fjerritslev eller Gefion Gymnasium bag på studenterhuen, skal ikke betyde noget for den kvalitet, man får med, eller den dannelse, man får med fra sin uddannelse. Og derfor er det jo afgørende, at vi på vores gymnasier helt grundlæggende har nogle fælles faglige mål og fælles kvalitetssikringer. På den anden side, så vil vi gerne have nogle gymnasier, som er frie, og nogle lærere, som har frihed. Vi kender vores lærers tårnhøje faglighed. Den mærker vi elever hver dag ude i vores klasseværelser. Og læselysten opstår jo også et eller andet sted i den faglighed. Når vores lærer finder på en skæv idé, en ny måde at læse eller fortolke en tekst på. Og når læreren også udvælger noget litteratur, som er relevant for vores klasse, for den kontekst, vi sidder i, som vi kan bruge til at relatere til samfundet, til verden og til os selv. Så på en eller anden måde må vi finde en balance mellem den her tårnhøje nationale standard på vores gymnasier og frihed til skoler og lærere. Så er der et andet perspektiv, som jeg synes er vigtigt at inddrage, og det handler om medbestemmelse i undervisning for elever. Fordi man skal virkelig huske, at der opstår noget særligt i den situation, hvor vi elever har medbestemmelse over undervisningen. Læreren skal selvfølgelig altid være en autoritet med sin faglighed og vil altid have det sidste ord, men i det samspil, der kan være mellem lærer og elever ude i klasseværelserne, som vi allerede oplever, så kan man opnå en eller anden form for faglig samklang, og også vigtigst af alt en demokratisk dannelse af elever, som udvider vores lyst og nysgerrighed til og på litteratur. Og jeg har taget citat med fra noget af det baggrundsmateriale, der har været til den her høring i dag fra journalist Niels Thorsen, som skriver en kronik om kanonisering her i 1992, hvor man begynder at diskutere det. Han er meget kritisk over for det, og han skriver det her. Et litteraturudvalg, som bærer præg af elevernes forskellige baggrund og interesser, af lærernes personlighed og faglige indsigt, af praktiske begrænsninger, hvad kan vi nå, hvad ligger der i bogskabet, af indvendinger, af hensyn og kompromiser, har værdi i kraft af sin sammensatte, sin rodede og rodfæstede oprindelse. I det uendeligt små gennemspilles nogle af de store temaer i dansk folkestyre. Og selvom at vi selvfølgelig er kommet videre fra, hvad vi har i bogskabet i en digital verden, og det måske ikke er relevant på den måde, så synes jeg stadig, at det her citat er aktuelt, fordi det netop beskriver, hvad der kan opstå i den her undervisningskontekst, hvor både lærere og elever har frihed og inddraget. Fordi den demokratiske dannelse af elever opstår ikke kun, når vi lærer om demokrati, den opstår også i det levede demokrati, som udspiller sig i klasseværelset. Og det skal vi bevare og værne om. Så er der også blevet rejst et spørgsmål om, hvorvidt der er nogle stemmer, som vi mangler i kanon. Og jeg tror, det er vigtigt at sige, at kanon skal ikke være et udsnit, der er præcist repræsentativt af befolkningen. Det skal ikke være sådan, at fordi der er så mange procent af den gruppe, så skal der også være det i vores kanon. Det skal heller ikke være sådan, at kanon udvælges på baggrund af, hvem der har skrevet det, og hvad deres baggrund er. Men i stedet skal den afspejle vores kultur, arv og vores historie, og fortælle nogle historier, som er vigtige. Og på nuværende tidspunkt, så mangler vi afgørende historier og kultur. Fordi man kan ikke fortælle historien om vores land, ud fra kun halvdelen af befolkningens oplevelser.
Man kan ikke forstå det moderne gennembrud, uden også at forstå, hvordan kvinders vilkår var under det moderne gennembrud. For den historie står lige nu udskrevet i kanon. Så synes jeg i midlertid, der er et større og mere grundlæggende spørgsmål, som rejser sig i den her debat. Og det er, hvem der egentlig definerer vores fælles kulturarv, og hvad der er litterær kvalitet, hvad der er klassikere. Og kan en kanon nogensinde indbefatte det? Og er kulturarven, historien og litterær kvalitet ikke altid til forhandling? Jeg tror faktisk, at den forhandling i sig selv er vigtig, og at den ikke kun foregår her på Christiansborg og i udvalg, men faktisk også foregår ude i klasseværelset. Jeg tror, at indgå i den diskussion og refleksion, og være uenig med sin sidemarker, være uenig med læreren, i sidste ende er almen dannelse. Og derfor så skal vi give gymnasierne og lærerne større frihed til at vælge relevant fagligt stof. Alt i alt vil jeg sige, at vi bakker op om Dansk Lærerforeningens forslag. Vi synes, det er en god idé, at man giver mulighed for større valgfrihed, men samtidig har en fælles forståelse om nogle af de vigtigste forfattere. Her skaber man nemlig netop en balance mellem en national standard og lokal valgfrihed og mulighed for medbestemmelse blandt elever. Derudover vil jeg også fremhæve forslaget med en solnedgangsklausul, som er afgørende, fordi det dynamiske i kanonlisten er vigtigt. Fordi vores historie og vores forståelse af historie udvikler sig og netop altid er til forhandling. Så skal vi revidere kanon, når det er relevant. Tak for ordet, og tak fordi at jeg måtte give elevperspektivet på litteraturkanon. Jamen, tusind tak til jer alle sammen, og også tak for den disciplin, som I alle sammen havde med tiden. Det er rigtig fornemt. Der er allerede en, der har meldt sig på talelisten, og det er Marie Krarup, som er uden for grupperne. Værsgo. Jamen, jeg har lige to spørgsmål. Det er begge to til Dansklærerforeningen. Og det første er praktisk. Hvor meget tid er der tilbage til undervisning i litteratur, når man har gennemgået kanonlisten i gymnasiet i danskfaget? Og det andet er, hvordan kan det være åndsforladt med en kanon? Hvordan kan det være åndsforladt at undervise i folkeviser, Ludvig Holberg, Adam Oehlenschläger, Grundtvig og så videre? De står der alle sammen. Hvordan kan deres værker i sig selv være åndsforladte, bare fordi de står på en liste? Altså, det synes jeg er et meget, meget, meget mystisk synspunkt. Og selvfølgelig kan man sagtens redigere i kanonlisten og lave en ny. Det synes jeg godt, man kan være åben for. Men selve synspunktet om, at noget kan være åndsforladt, fordi det står på en liste, synes jeg er lidt primitivt. Men jeg tænker også på, hvis man laver den her åbne liste, som I går ind for, og der så er en lærer, der så udelukkende udpeger en række kvindelige forfattere, er vedkommende så ikke også, efter jeres definition, så åndsforladt? Fordi det er åbenbart åndsforladt at have en kanon med 15 personer, hvor der kun er én kvinde. Altså, det synes jeg er et synspunkt. Og jeg vil sige, altså mit synspunkt er, at stor litteratur kan aldrig være åndsforladt, fordi den har en ånd i sig selv. Så må det være lærerne og eleverne, der er åndsforladte. Lige tænde. Jeg tænker, vi godt lige kan nå et spørgsmål mere. Okay. Jakob Sølhøj. Tak, og tak for oplæggene. Jeg har glædet mig til dagen i en tid, hvor der sker meget ude i verden omkring os. Så kan man jo sige, har vi tid til at diskutere litteratur i gymnasiet? Det har vi så heldigvis. Det tror jeg er vigtigt. Jeg kunne godt tænke mig, måske fra jer alle, og I har strejfet det, men at høre lidt mere om elevperspektivet. Alma har været inde på det. Altså, for jeg tænker, hvem laver vi litteraturkanonen for? Og jeg hører sjældent synspunkt om, at det er særlig vigtigt ikke at læse litteratur. Det er særlig vigtigt ikke at værne om kulturarven. Synspunktet er svært at opdrive. Men fremmer kanonlisten den i virkeligheden? Har den været med til at øge, og det er måske til jer på lærersiden, har den været med til at øge læselysten? Har det været med til at få flere elever til at fordybe sig i kulturarven? Eller har det ikke? Det synes jeg er jo et ret centralt spørgsmål, for lister kan jo muligvis være gode, men hvis de ikke giver læselyst, så er det jo ikke så værdifuldt som det ene.
Og som det andet, og det skal så i virkeligheden være med afsæt i noget af det, Alma sagde til en afslutning, som jeg også har bemærket mig en del af debatten, er altså spørgsmål om, hvem der definerer kulturarven. Om det ikke er rigtigt, at selve forhandlingen om den, selve debatten om det, i virkeligheden er med til at skabe en interesse, mens en manglende debat om kulturarven og dens indhold og dens fortolkning og den tidssvarenhed i virkeligheden er med til at skabe, jeg tør næsten ikke sige forstening af måden, vi tænker litteratur på, men er det ikke debatten og forhandlingen, der i virkeligheden skaber interessen og læselysten mere end en faste, ufravigelige kanonlister? Tak til dig, Jakob. Jeg tænker, vi tager Dansk Lærerforeningen først med et indspark. Værsgo. Okay, godt. Spørgsmålet om, hvor meget tid der er tilbage efter gennemgangen af kanon, det kan jo ikke kvantificeres, men hvis det skal fylde 25%, så vil du være tvunget til også at skulle læse de fleste af de værker, der skal læses. De skal jo også læse romaner, for eksempel, inden for kanonlitteraturen, og så er der mindre tid til for eksempel at læse Katrine Maria Guldager eller andre forfattere fra nutiden, fordi man simpelthen er nødt til at bruge mere tid på kanonlitteraturen. Og i det hele taget, så du kan ikke kvantificere det, men du skal også bruge tid på for eksempel at læse, at arbejde med sociale medier i dag. Du skal bruge tid på at arbejde med teknologiske perspektiver af betydning for dannelsen for de unge. Det vi kalder åndsforladt, det er selve litteratursynet forbundet med en liste, der bliver nagelfast. Og vi siger meget tydeligt, at disse bedste, stærkeste forfattere har fortjent bedre, for vi siger jo netop, at vi gerne vil beholde de 14, der er på listen. De har fortjent en bedre rammesætning, der gør det mere inspirerende at arbejde med litteratur, både for elever og for lærere. Det er heller ikke selvfølgelig nogen specielt god løsning at så bare gå rock imod og kun vælge kvindelige forfattere. Ligesom det jo længe har været et problem, at der kun bliver læst mandlige forfattere i mange klasselokaler, overvejende lige bortset fra den nyeste litteratur. Og er der mere, vi skal sige til noget af det, Jacob sagde? Det er det, vil du sige noget mere? Jeg kan også fortsætte. Altså, man kan jo sige, at dine to spørgsmål jo faktisk hænger sammen, fordi det bliver så styrende for litteraturundervisningen, at vi har den der nagelfaste kanonliste. Og der er ikke så meget frihed, når der for eksempel opstår ting i verden, en krig for eksempel. Man må måske gerne bruge tid på at undervise i Karin Michaelis, som har skrevet om Første Verdenskrig, og inddrage sådan nogle perspektiver. Det er måske der, vi ser det som det åndsforladte, når det er selve listen, der bliver så styrende for litteraturundervisningen. Og i forhold til Jacobs spørgsmål, altså elevperspektivet, det er jo meget, meget vigtigt selvfølgelig, at vi får eleverne til at læse litteratur, og også får dem til at læse kvalitetslitteratur, ældre litteratur, og får en forståelse for vores litteraturhistorie i det hele taget. Og som vi jo sagde i vores oplæg, så mener vi jo faktisk, at denne her kanonliste, som er så styrende for vores undervisning, ikke nødvendigvis skaber hverken læselyst eller læsefordybelse, når den er på den måde. Og det er også derfor, vi ønsker, at der skal være en solnedgangsklausul, sådan at vi faktisk løbende kan drøfte, hvad det er, vi vil have på en kulturkanon, eller på en litteraturkanon. Vil du supplere med noget, Lisa? Er der andre? Ja, altså, jeg kan lige sige også, at om den fremmer læselysten, det kan den jo godt gøre, hvis der er en fleksibilitet, fordi det selvfølgelig også godt kan give, som vi siger, fællesskab at have en samtale 10 år ad gangen, hvor vi prøver nogle nye forfattere af. Så læser man måske Charlotte Dorothea Biel sammen med Ludvig Holberg og ser, hvad der kommer ud af det. Og så kan det være, at man efter 10 år tænker, at nu skal vi, så er det nogle andre, der skal på. Ikke nødvendigvis en dem, men en, at der er en vis fleksibilitet ind og ud. Og fremmer listen, læslysten, det gør den da helt klart, men med fleksibilitet. Ja. Så Marianne gerne sige lidt.
Ja, der er jo ikke nogen tvivl om, at den allervigtigste aktør i hele det her spil er jo dansklæreren. Jeg kan godt forstå, hvorfor den første Hauges kanon henvendte sig så meget til dansklæreren og gerne ville have, at den der forhandling om kvalitet også skulle ske med den relevante lærer. For hvis ikke læreren brænder for at få formidlet det her, og for at eleverne skal synes, at det er helt fantastisk, så bliver det det jo ikke. Så ja, på en måde forstår jeg ikke helt, hvorfor I ikke bare foreslår, at der slet ikke skal være nogen kanon, for det ligger ligesom hele tiden latent i jeres, sådan lidt, i jeres tilgang til det. Jeg kan ikke forstå, hvorfor man ikke skulle kunne udfolde kvinders vilkår under det moderne gennembrud ud fra læsninger i Herman Bangs forfatterskab. Altså, det er noget af det mest gribende for alle gymnasieelever at stifte bekendtskab med Katinka Bay, og de har aldrig forestillet sig, at de kunne leve sig så meget ind i stationsforstanderens kone, som står der fortvivlet og ser togene køre forbi i en strøm og tilværelsen med, og simpelthen er så forkrampet i sin rolle, at hun ikke engang kan erkende sin egen forelskelseskraft. Og tilsvarende vil jeg sige, at for rigtig mange elever er det jo en enestående oplevelse at læse Blikker. Altså sådan en historie, som hosekræmmeren kan, også for nye elever, som er nye i vores kultur, kan fortælle dem, at vi har altså også været der en gang, hvor de måske nu er i deres kultur, hvor det med at få den, som man har allermest her, er helt umuligt, og man kan blive både idiot og gå i døden for det. Så jeg kan ikke se, at kvinder ikke har været repræsenteret på strålende vis hos nogle af alle de fantastiske mandlige forfattere, vi har, og har været så heldige at have i Danmark. Men selvfølgelig er der jo, jeg ved jo godt, at noget af det, der skurer, der er jo sådan et nationalkonservativt syn i hele det her kanonperspektiv, at man er bange for, at hvis ikke vi lidt fra lovgivningsside fastholder, at noget faktisk er vigtigere end noget andet, så måske forsvinder det fra os. Og måske så vi for længe den gale vej, og så skete det bare lige puff, så var det helt væk. Altså, min påstand er, nu var jeg jo selv dansklærer i tiden. Altså, jeg var jo også rektor allerede der, da kanonen kom. Men antallet af opgaver, som interesserede sig for de store forfatterskaber, steg jo, når eleverne havde mødt dem på en mere forpligtende måde gennem kanonlæsning. Det er jo sådan noget, man ville kunne måle på, kan man så også sige, hvis det var et ønske. Jamen, tak for det. Jeg ved ikke, om der er nogen i panelet, som vi ikke har hørt, der har noget. Alma, du blev i hvert fald nævnt ved navn af Jakob. Ja, jeg tror, i forhold til det her med, hvad konsekvenserne er, synes jeg, man kan mærke tydeligt i det her med, når der er krav, når læreren siger, at det her, det skal vi jo igennem. Der sker noget i det rum, som bliver demotiverende, både for lærere og for elever, og det er tydeligt for os at mærke. Generelt er gymnasiet lige nu præget af mange krav, stoftrængsel i mange fag, og det gør det svært at komme i dybden, og det oplever vi også i dansk fag. Og så vil jeg bare sige helt enig, elevinddragelse skaber både demokratisk dannelse, men jo også motivation for at lære, og at man føler sig hørt og set i undervisningen, er afgørende for, hvad man får af fagligt udbytte. Og så en kort replik til Dansklærerforeningen. Værsgo. Jeg vil godt lige støtte op om noget, det Alma sagde i før, om at det moderne gennembrud, det var lidt mærkeligt ikke at høre om kvindernes perspektiv. Jeg hører det ikke som et eksempel på, at nu skal vi kun høre kvinderne. Jeg synes, Katinka Bays perspektiv hos Herman Bang er et rigtig godt eksempel på, hvordan det bliver repræsenteret af andre end kvinder. Det, der bare vil være rigtig godt, det er, at vi også kunne høre kvinderne, og at der i højere grad gives plads til for eksempel Amalie Skram, eller det kunne også være, at der er Ravnkilde. Andre, som også fra et andet perspektiv end mandens ellers rigtig gode perspektiv, siger noget om at være menneske i verden. Og i det moderne romantikken, jamen, der kunne der jo også være Thomasine Gyllembourg, der sammen med Blikker kunne sige rigtig meget om at leve i Biedermeier-tiden. Og det vi vil, det er ikke at tale om, at så skal vi erstatte Blikker med Gyllembourg, men måske kunne man give plads til begge dele, og en vis valgfrihed. Så det er ikke en kamp om pladsen. Det er for at gøre det mere interessant at have dansk, og mere relevant at have dansk. Fordi dansk er et godt fag. Og med de ord, så skal vi videre til de næste indlægsholdere, og den næste, det er Lasse Kjeldgaard. Værsgo.
Mange tak. Tak for ordet, og tak for indbydelsen. Jeg hedder Lasse Horne Kjeldgaard, og jeg er professor på Syddansk Universitet og leder af H.C. Andersen Center. Så det er simpelthen mit job at få bragt H.C. Andersen ind i en hvilken som helst sammenhæng, jeg tilfældigvis måtte blive placeret i. Og det vil jeg også forsøge at gøre i dag, og det håber jeg, at I vil bære over med. Jeg skal sige noget om noget helt andet. Jeg er nemlig blevet bedt om at sige, hvilken gavn en obligatorisk litteraturkanon gør, samt hvordan den hænger sammen med skiftende litterære smagsidealer. Det har vi allerede hørt lidt om. Og hvilke overvejelser man kan gøre sig om en løbende revision af kanonlisten. Og det vil jeg forsøge at gøre, men lad mig først sige en lille smule om selve ordet kanon med tryk på første stavelse, som jeg tror stadigvæk er et fremmed ord for de fleste danskere. Selvom det er en gammel term, så er det først fra omkring 1990, at den begynder at optræde på dansk med den betydning, som vi så selvfølgelig bruger her i dag, altså mindre samling af almendannende kulturelle værker, for eksempel inden for litteratur eller musik, udvalgt af til formålet sammensat ekspertpanel, som der står i den udmærkede danske ordbog. Som jeg husker det, så var det også cirka på den tid, at man begyndte at bruge, ordet kanon som adjektiv. Er det ikke rigtigt? Men jeg tror, det er en anden sproglig udvikling, som kører parallelt. Kanon var et ord, som kom i vælten sådan for alvor i 1992, efter at daværende undervisningsminister Bertel Haarder havde holdt et sorømøde over temaet det almene. Og Haarder var dengang anfægtet af, at han engang havde mødt en dansk lærer, der ikke underviste i Søren Kierkegaard, fordi Kierkegaard ikke sagde hende noget. Og derfor var der, mente Haarder, behov for en kanon for en forpligtende liste over forfattere, som danske elever skulle stifte bekendtskab med, og på den baggrund blev det første kanonudvalg nedsat i efteråret 92 med min udmærkede kollega Hans Hauge som formand. Helt oplagt er det, at inspirationen til det her initiativ kom fra den amerikanske kulturdebat. Ja, fra de amerikanske kulturkrige, som de blev kaldt i 1980'erne. Det er jo ofte fra USA, at vi importerer vores debatter og vores problemer. Men undervejs over Atlanten, så sker der jo tit noget uventet og interessant. Det gjorde der i hvert fald med den første danske debat om kanon. Argumenterne for kanon ændrede sig nemlig, og konsekvenserne blev nogle andre, end de gjorde i USA. Lad mig lige kort forklare, hvad jeg mener. De to store amerikanske kanonforkæmpere hed begge Bloom til efternavn. De var født i samme år, men de var ikke familie, og de havde ikke meget til fælles. Den første, Alan Bloom, udgav i 1987 bogen The Closing of the American Mind, hvor han slog et slag for nødvendigheden af at læse The Great Books, som han kaldte det, centrale tekster i vestlig litteratur og filosofi, for at udvikle evnen til at tænke selv, ikke mindst til at tænke selv over moralske problemer. Den anden, Harold Bloom, han lavede først en liste, så udgav han i 1994 den store bog The Western Canon, og han gav ikke meget for det, han kaldte for højreorienterede kanonforsvarer, som vil bevare kanon for dens angivelige og ikke eksisterende moralske værdier. Citat slut. Hans kanon, det var en liste af litterære værker fra Europa og USA fra oldtiden og frem til cirka 2. verdenskrig, og kriteriet for hans udvalg, det var primært æstetisk. Da kanondebatten så kom til Danmark, så skete der noget påfaldende. Hovedargumentet for kanon blev ændret. Det var ikke længere moralsk eller æstetisk, men først og fremmest national. En kanon kan faktisk beskytte, og det kan lyde underligt, mod en æstetisering af litteraturfagene, skrev Hans Hauge for 30 år siden i Berlingske Tidende. Visse tekster skulle læses ikke nødvendigvis, fordi de var gode, men fordi de var danske. Uden en kanon forsvinder dansk litteratur, hævdede Hans dengang, at det var altså det identitetspolitiske argument for kanon, og det er jo virket, fordi dansk litteratur er her endnu, kan man konstatere. Konsekvenserne blev i midlertid nogle andre, hvor blumerne satte gang i en bred kulturdebat om litterær værdi og det højere formål med litteraturundervisning og med universiteterne i det hele taget, så førte diskussionen i Danmark direkte til en centralisering af danskundervisningen i grundskolen og gymnasieskolen, og altså i 2004 til den her statsautoriserede liste over obligatoriske forfattere. Det havde hele tiden været formålet, men på grund af regeringsskiftet i 93 fik Haarder ikke held med sit foretagende. Det fik Ulla Tørnæs så 12 år senere. Jeg opfatter i høj grad det første kanoninitiativ som en afspejling af en større tendens i uddannelsespolitikken, som var på færde i de her år, nemlig den store centralisering af uddannelsespolitikken, som måske
fik sit tydeligste udtryk i 1993 med indførelsen af de såkaldte CKF'er, centrale kundskabs- og færdighedsområder, som skulle gælde for grundskolen. Kanonen mimede denne her tendens, eller mimede den her operationalisering, kan man sige det, ikke? Hvor man udspecificerer undervisningens indhold og formål i faste elementer, samtidig med, og det var jo det snedige, at kanon repræsenterede en litterær dannelsestænkning, som ellers var i færd med at blive udfaset. Indtil da havde det været indlysende, at danskfaget havde noget med dannelse at gøre. Først national og historisk dannelse, så personlig dannelse, og endelig det, man kaldte for kritisk dannelse for slutningen af 1960'erne og frem. Men det var ikke længere i begyndelsen af 90'erne nogen selvfølgelighed. Dengang var danskfaget, og det er en udvikling, som bare er kørt lige siden, ved at blive forvandlet til et instrumentaliseret redskabs- og servicefag, hvor det blev sværere og sværere at se, hvad undervisning i litteratur egentlig skulle gøre godt for. Det gav kanon et svar på, og således blev kanon et helle for skønlitteraturen, især den ældre slags. Når jeg nævner det her, så er det kun for at gøre opmærksom på, at som redskab betragtet, så kan en kanon tjene og begrundes med forskellige formål. En kanon kan gøre gavn på forskellige måder. Man kan udvælge tekster, fordi de er æstetisk kraftfulde, fordi de er moralsk udfordrende, fordi de er sprogligt suveræne, fordi de giver indsigt i tidsalder og livsverdener, som vi ellers kun har begrænset adgang til. Tekster kan være vigtige, fordi de har været forandringsskabende og forbundet med, måske endda fremkaldende for, sociale eller politiske strømninger, som vores nuværende samfund er resultatet af. Tekster kan formidle stemmer og erfaringer fra fortiden, som er afgørende for at forstå vores nutid, og de kan advare mod tendenser i denne nutid, der risikerer at medføre en utålelig fremtid. Der er således mange grunde til, at litteratur kan være god, og der kan være mange grunde til at læse god litteratur. Det er vigtigt, og det hører jeg ikke nogen modsige her, det er vigtigt at arbejde med kvalitet i undervisningen, og det gør man jo netop ved at eksplicitere vurderingen og sætte den til diskussion. For naturligvis ændrer smagen sig, og dermed også opfattelsen af fortidens litteratur. Det har vi også været inde på tidligere, men lad mig give et eksempel. Når vi i dag taler om 1840'erne i dansk litteratur, altså den sene guldalder, så er der to navne, der stikker ud. H.C. Andersen, ser ham her i Central Park, og Søren Kierkegaard, som befinder sig noget tættere på. De skrev i 1840'erne det ene verdenslitterære mesterværk efter det andet. Men helt op til 1800-tallet, altså helt op til slutningen af 1800-tallet, der var der kritikere, der mente, at de største forfattere i 1840'erne, det var Johan Ludvig Heiberg og Frederik Paludan Møller. Og jeg vil ikke sige et ondt ord om nogle af de to. Jeg har brugt mange år af mit liv for at studere Heiberg. Det har ikke været spildt over, men alligevel, come on, altså, det er på et andet niveau. Tænk, hvis man dengang havde fået lov til at fastlægge kanon sådan en gang for alle. Lad mig pege på en anden tendens, der er påfaldende i dansk litteraturhistorie, nemlig at vi ikke er særlig gode til at opdage vores fremragende forfattere selv. H.C. Andersen, for nu igen at tage ham som eksempel, blev først anerkendt, efter han var slået igennem i Tyskland. Karen Blixen slog igennem i USA og i England og i Sverige, før hun fik sit gennembrud i Danmark, som hun i øvrigt havde opgivet på forhånd. Måske er noget lignende lige nu ved at overgå Tove Ditlevsen posthum. Som bekendt, så var hun jo for kort tid siden på New York Times' liste over de 10 bedste bøger i 2021 med det, der er kommet til at hedde The Copenhagen Trilogy. Måske havde H.C. Andersen pointe med Den grimme ælling. I hvert fald, det her det er endnu et argument for, at kanon selvfølgelig skal efterses. Det giver sig selv. Der bliver hele tiden udgivet ny fremragende litteratur. Vores elever og studerende er nogle andre i dag. De har andre forudsætninger, de har andre interesser, de har andre udfordringer og behov. Vi underviser også nogle andre, end vi var i 1992 og 2004. I litteraturforskningen beskæftiger vi os med andre spørgsmål. Vi afprøver andre metoder. Forskningen udvikler sig præcis sådan, som den skal gøre. Danskfaget er ikke en religion, som en gang for alle kan afgøre, hvilke skrifter, der er ægte og uægte. Og derfor er det også vigtigt, at kanon er dynamisk og til debat, og til bred debat, vel at mærke. Der er en indbygget fristelse i kanonbegrebet til med det samme at begynde at tale om inklusion og eksklusion. Hvem skal være med?
hvem skal ikke, hvem bliver holdt ude, og hvem er det, der holder nogen ude og vil have andre ind. Alt det der. Før vi begynder på den selskabsleje, så synes jeg, at man skal stille det mere grundlæggende spørgsmål. Hvad vil vi med kanon? Hvad vil vi med litteraturen? Eller rettere, hvilke formål tjener undervisning i litteratur i vores uddannelsessystem? Og lad os for guds skyld bringe den dybere liggende diskussion op til overfladen. Vil vi stadigvæk have et element af dannelse i vores uddannelsessystem? Det vil jeg gerne melde mig som fortaler for. Og lad os inddrage i den diskussion den store viden, som er blevet høstet af uddannelsesforskningen i mellemtiden. Vi har jo masser af erfaringer og analyser til rådighed i dag, som ikke fandtes dengang kanon blev fastsat. Går man tilbage til både det første og det andet kanonudvalg, så var der mig bekendt, jeg er færdig om to sætninger, så var der ingen, der plæderede for, at kanon skulle være en statisk facitliste. Alle tog for givet, at listen skulle være til diskussion løbende, og at den fra tid til anden skulle tages op til revision. Og derfor undrer det mig også utrolig meget, at ønsket om en genovervejelse af kanon her 18 år efter møder så massiv en politisk modstand. Hvad er forklaringen på dette kursskifte? Det kunne jeg godt tænke mig at høre nogle ansvarshavende politikere udtale sig om. Tak. Så er det tak for det. Så er det Anne-Marie Maj. Værsgo. Mange tak for invitationen til at være med her i dag. Dansk litteratur er et afvekslende landskab, og når man færdes der, så kan man opleve kunst fra de ældste tider til de nyeste. Jeg bor på Nordfyn, og jeg tager tit Margareteruten forbi Glavendrupstenen, der har Danmarks længste runeindskrift, og læser verset om Ragnhild, der satte stenen efter sin mand alle, sølvernes høvding, folkets præst, en hæderværdig tegn. Vi er et lille sprogområde, men vores grønne øer og vores hele land er kendt rundt om i verden for runetekster, for folkeviser, for eventyr af H.C. Andersen, filosofiske skrifter af Søren Kierkegaard, fortællinger af Karen Blixen og digte af Inger Christensen. Og som vi har hørt det, så har vi her senest set Tove Ditlevsen meget længe efter sin død få et gennembrud på verdensplan med sin Københavner-trilogi, altså de bøger, vi kender som Barndom og Ungdom og Gift. Et mesterværk blev den kaldt i New York Times. Og når jeg har forelæst rundt omkring i verden om dansk litteratur, så har jeg oplevet en voksende interesse, der er for vores litteratur og digtning. Læserne vil simpelthen vide mere, og når man introducerer Steen Steensen Blichers eminente fortællekunst, eller når man beretter om Marie Bregendahls stilfærdigt dramatiske billeder af sin jyske hjemegn og dens folk i begyndelsen af det 20. århundrede. Dansk litteratur har virkelig så meget at byde på fra alle tidsaldre, og det må jo gælde om, at undervisere, formidlere og forskere får de bedste muligheder for at give kulturværdierne videre til nye generationer og til verden omkring os. I 2004 der var der mange, der så litteraturkanon som den rigtige måde at give nye unge læsere viden om dansk litteratur. Jeg lavede selv for tv-stationen DK4 en kanonserie med 100 værker fra de sidste 50 år, og jeg prøvede på den måde sådan at sprænge rammerne for den lille officielle kanon, der udelukkede så mange af de allerbedste danske forfatterskaber. Men det er for mig at se nu på tide, at vi går helt nye veje sammen med elever og studerende. Kanon, den ligner for mig en gammeldags facitliste, der forvandler levende litteratur til en dødvægt, der skal overstås. Den er blevet et fravalg af en række gode forfattere, især kvinder, der ikke var plads til på listen, frem for et tilvalg af en nysgerrig og levende opdagelse af de allerbedste kunstneriske værdier. Litteraturvidenskaben har igennem mange år kunnet vise, hvordan kvinder konsekvent blev sendt ud af litteraturhistorien. Køn, og det var altså køn og ikke kunstnerisk kvalitet, der var det allervigtigste kriterium for et forfatterskabs overlevelse i litteraturhistorien. Kvinder tilhørte, som det blev sagt, en særegen provins i den danske litteratur. Og det var ikke nødvendigt at interessere sig for dem. Sådan er det ikke længere, og det er længe siden, at det var sådan, lige på nær den gældende undervisningskanon. Kvinder er før i tiden ofte blevet mødt med den kritik, at deres bøger var for personlige. Personlige skrifter som selvbiografier, det var overhovedet ikke kunst. I midten af 1800-tallet, der nedsablede en førende kritiker, P.L. Møller, nye populære kvindelige forfattere med den indvending, at de var ude af stand til at skrive om andet end sig selv, fordi de ikke deltog i det offentlige liv og derfor ikke havde erfaringer fra andet end privatsfæren.
Og han skrev så, at hvis det var sådan, at kvinderne ikke ville finde sig i at blive vist ud af det offentlige liv, så burde staten altså betale dem for at holde sig derhjemme. Og det var altså i 1840'erne. Og Møller rettede en lignende kritik mod Søren Kierkegaard. Han skrev om Kierkegaard, at han brugte alt for direkte sin personlige historie. Møller kaldte ham en slags engelsk klovn, en udlevet olding, og hans værker var formløse. Og den her kritik, den fortsatte altså frem i det 20. århundrede og ramte både Tove Ditlevsen og Vita Andersen. Tove Ditlevsens Gift fra 1971 blev rost i høje toner af en række kritikere. Herunder dem, der så også indskød nogle giftige bemærkninger om, at bogen dog var et eksempel på, hvordan en digter kan blive alt for privat og ende som en blodile, en parasit på tilværelsen. Sådan sagde man om Ditlevsen. I starten af 80'erne, der kaldte en førende mandlig kritiker og forfatter Vita Andersens novellesamling fra 78 et fuldstændigt klaustrofobisk privatanliggende, mens en kendt forfatter erklærede hendes bøger for forfladet i et klynkestil. Og det har jo heldigvis ændret sig efter, at selvbiografi og autofiktion har grebet alle aldre og køn. Der er næppe nogen, der vil udelukke Yahya Hassan eller Kim Leine af litteraturhistorien, fordi de har skrevet om deres personlige oplevelser. Og i dag gælder Tove Ditlevsen og Vita Andersen som kunstnerisk fremragende forfattere. De senere år har desuden sat turbo på genudgivelsen af en række af de vigtigste forfattere, både fra 1700-tallet og 1800-tallet, fra det moderne, det folkelige gennembrud af deres fremragende kunstnere, som for eksempel en af vores få virkelig verdensberømte digtere, nemlig Karin Michaelis, der er blevet genudgivet i flere omgange, Agnes Henningsen og Marie Bregendahl, som jo lige nu er hendes mest berømte fortælling, er blevet filmatiseret. Der er lyrikere som Bodil Bæk og Tove Meyer og Hulda Lytken, der bliver genopdaget af nutidens helt unge forfattere. Både litteraturstudierne og skønlitteraturen har for mig at se banet en vej for en helt ny dialog med fortidens kulturværdier, og det er den dialog, vi skal have frem i undervisningen i dansk litteratur. Alt for længe har vi arbejdet med en kanon, der udelukker litteratur, frem for nysgerrigt at opdage og spørge til god litteratur. I min ungdom, min længstvundne ungdom, dens tyskundervisning, der gav læreren os elever muligheden for at vælge, om vi skulle arbejde med Goethes Den unge værters lidelser, eller vi skulle læse Faust. Og ja, nu kan I jo så selv prøve at gætte på, hvad det var, vi endte med at vælge. I hvert fald så læste vi om værkerne, og vi udspurgte læreren frem og tilbage. Og så til sidst så fik vi jo lov til sådan at sammenfatte diskussionen og vælge, og vores argumenter blev altså taget alvorligt. Og jeg tror, det er meget vigtigt, at ansvar og frihed og engagement er ledestjerner i skolernes og universiteternes arbejde med litteraturhistorien. Selvfølgelig skal vi sørge for at komme godt rundt om de forskellige tidsalder, men vi skal også give elever og lærere frihed til at vælge mellem mange gode muligheder og arbejde sammen om at fordybe sig i vores litteraturhistorie. Det er på høje tid, der bliver rettet op på fortidens grove forsyndelser over for de kvindelige forfattere. Men det virker på mig fuldstændig bagvendt, at man vil rette op på et fravær af nogle gode værker og forfattere i undervisningen, ved så at trække andre fra i det kanoniske facit. Et tilvalg af Tove Ditlevsen, det skal da ikke sende Peter Seeberg ud af kanon. Det er jo en fuldstændig forkert og mærkelig tankegang. Jeg vil anbefale en model med en ministeriel liste over et vist antal forfattere, de allerbedste forfattere, man kunne sige dem, der er debuteret før år 2000, og så frit vælge et bestemt antal, eksempelvis 15 forfattere, som man læser en tekst af, og det skal selvfølgelig ske under hensyntagen til gymnasievejledningens fordring om historisk spredning. Listen skal udarbejdes af fagfolk og forfattere og jævnligt revideres. Vi har virkelig veluddannede gymnasielærer, og de er selvfølgelig i stand til meget gerne sammen med eleverne at vælge fra listen, sådan at kvinderne ikke bliver droppet som på den gældende kanon, og at mange forskellige stemmer i dansk litteratur kan bringes ind i undervisningen. Jeg tror, at lærere og elever sammen vil lægge nogle fuldstændig skønne margariteruter gennem det danske litteraturland, hvor man kan vær nysgerrig og nytænkende og opleve levende ord. Tak. Tak for det. Så er det Hans Hauge. Værsgo.
har køn eller anden identitetsmæssig baggrund, altså race og etnicitet, betydning for litterær kvalitet? Ja, det må man sige i høj grad. Kanon derimod har ikke noget at gøre med litterær kvalitet, så derfor har køn eller anden identitetsmæssig baggrund heller ikke, men man kan ikke udelukke, at de vil få det i fremtiden. Kanonlitteratur eller kanonens litteratur er et rent sociologisk begreb. Klassiker er et kvalitativt æstetisk begreb. Staten støtter som bekendt litteratur i Litteraturrådet, og ikke fordi den har litterær kvalitet, men fordi den er på dansk. I USA og Canada er derimod kanon ændret radikalt, fordi de har skiftet hvide forfattere ud med afrikansk-amerikanske og First Nations litterater. Kan vi gøre det samme med ældre dansk litteratur? I så fald skulle den inddrage norsk, grønlandsk, vestindisk og færøsk litteratur. Og så er der det helt særlige ved dansk litteratur, at den begynder med islandske sagaer, altså med kolonilitteratur. Det kaldes skandinavisk orientalisme. At etnicitet og litterær kvalitet hænger uløseligt sammen, var Yahya Hassan et anskueligt eksempel på. Dansklærerne var begejstrede, ikke fordi hans digte havde kvalitet i sig selv, men fordi man ikke kan skelne mellem etnicitet og kvalitet. Hans digte var gode, fordi han var indvandrer. Det samme var tilfældet i Norge med et lignende eksempel, som måske nok kun dansklærer kender til, en meget berømt Bertrand Besiks digtsamling, og du dør så langsomt, at du tror, du lever, som kom allerede 1993. Det blev en af de få norske digtsamlinger, der blev en bestseller. Han var fra Uganda. I dag læses jo også med stor interesse Nivia Corneliussen. Hendes romaner har kvalitet, fordi hun er postkolonial og grønlandsk. Hun belønnes med priser og kunststøtte. Og der er ikke så mange, der læser hendes stakkels onkel, nemlig Ole Corneliussen. Grønlandsk er ind. Tænk på borgen. Isam B. i højskolesangbogen er et andet eksempel på, at etnicitet og kvalitet falder sammen. Havde han ikke været muslim, ville sangen være dårligt. Netop nu er der meget en omtale af Haider Ansaris digtsamling Institutionaliseret, som Søren Jacobsen Dam skrev om i Berlingske, at digtene ikke havde den store kunstneriske kvalitet, og så fik den 4 stjerner. Dam forsøgte forgæves at skelne mellem kvalitet og etnicitet. Der var allerede en kanon, der ikke gik i skole i Hirtshals, men det blev ikke kaldt kanon dengang. Dansk litteratur begyndte med folkeviser og nåede det absolutte højdepunkt med Jeppe Aakjær, Maria Bregendahl og Johan Skjoldborg. Nu var selv husmænd kommet ind i dansk litteratur, og så var dermed den historie til ende. Man ville på sin tid lave et akademi i Danmark med de såkaldte 17 udødelige, og Politikken lavede i 1928 en afstemning om, hvem var den bedste forfatter i Danmark, og det var Jeppe Aakjær, der toppede. Og dernæst kom lidt længere ned Johannes V. Jensen, Henrik Pontoppidan og Johannes Buchholz. Ja, Johannes Buchholz. Og lidt længere ned Skjoldborg, Thøger Larsen og Tit Jensen. Det var de samme, der stort set var kanon i Hirtshals i 1964. På gymnasiet i Jørgen så forsvandt de alle sammen på nær Thøger Larsen, men det var fordi vores rektor havde skrevet en bog om ham. Nu var tekster og tekstanalyse sagen Rifbjerg og Jørgen Sonne, og så fordi det var Jørgen, også Knud Holst. Og de var alle sammen så vanskelige, at vi skulle have tekstanalyse. Nu, som du har sagt, er Marie Bregendahl dukket op igen, fordi hun er kvinde, og Pontoppidan, fordi han er på film. I modernisme-litteraturpædagogikken var teksten i centrum, og biografien var væk. Vi læste ikke Herman Bang, fordi han var bøsse, det hørte vi slet ikke noget om. Vi så kun på teksten, og eleverne de skulle dengang lære at skelne mellem god litteratur og dårlig litteratur. Dengang var det litteratur, der blev evalueret, og ikke lærerne. Hvorfor var Inger Christensen bedre end Gitte Henning? Jo, den første kunne lave nye metaforer, det kunne den anden ikke. Formålet med litteraturundervisningen var også at redde litteraturen fra massekulturen. Det projekt slog fejl. Bongotrummerne og Beatles kom ind på gymnasierne. Høj og lav litteratur blev ligestillet. Det var det, der hed postmodernisme.
Modernismens litteraturpædagogik, tanker om at adskille forfatter og tekst, den går slet ikke i dag. Hvem kan adskille Yahya Hassan eller Ansari eller alle andre forfattere fra teksten? Vi kan tænke på alle de tyske og danske forfattere, som var nazister, er af den grund helt væk. Hvem læser i Danmarks Olga Eggers, selvom hun er kvinde? Knud Hamsun er på vej ud af norsk litteratur, og snart ryger russisk litteratur vel også ud. Altså forfattere glider ud, og andre kommer ind på grund af køn, race og identitet. Men i hvor høj grad det som også i USA er tilfælde med fortidens forfattere, det er mere tvivlsomt. Jeg ved godt, at man overmaler Holberg-Buster i Norge, men må ikke han overlever trods alt. Hvordan kunne Jeppe Aakjær og de andre reddes? Og det har vi været inde på midlet. Det var en kanon på det tidspunkt i begyndelsen af 90'erne. Han kendte ingen ord. Det behøver jeg ikke at gentage. Ideen om den første danske kanon, det var faktisk Inger Christensens mand. Det var Poul Borums. Og ideen om den anden kanon, det var faktisk Tage Skov Hansens. Det første, og så glemte, det er ikke helt glemt, kanonudvalg blev nedsat af Bertel Haarder, og rapporten blev afleveret i 1994, mens den radikale Ole Vig Jensen var undervisningsminister, og derefter skete der ikke noget. Hvad var formålet med en kanon? Dengang den skulle forhindre, at fortidens forfattere forsvandt. Hvis de ikke er med i en kanon, glemmes de. Ingen ligger og hører øens lærer på Mofibo. Kanon skulle bevare den litteratur, der ellers ville gå tabt. Og på den måde er kanon æstetisk, fordi æstetikkens funktion er at bevare det, som der ikke længere er brug for. Og hvorfor er der ikke det? Fordi litteraturen ikke længere skal bruges til at nationalisere bønderne eller børnene med. De er allerede nationaliseret og taler faktisk dansk. Det næste kanonudvalg, det blev til på et møde, som Anders Fogh Rasmussen afholdt på Marienborg. Tage Skov Hansen indledte mødet med at sige, hvornår får vi den kanon? Det var slet ikke det, mødet skulle have handlet om, men både Brian Mikkelsen og Bertel Haarder var til stede, og de blev meget interesserede igen, fordi de vidste, at Ulla Tørnæs ville ikke have en kanon, og hun var heldigvis ikke med på mødet. Resten af historien kender vi, der kom en masse kanonere. Debatten i forbindelse med den første kanon var blandt andet, om der ville blive plads til arbejderlitteraturen. Hvad med Harald Herdal, blev jeg spurgt på et møde på et gymnasium i Randers, hvor en masse vrede dansklærere var forsamlet. De var dog mere vrede på Bertel Haarder end på kanon. Dengang var køn helt fraværende, mens klasse var ikke, og der fandtes indvandrere, men de var ude i virkeligheden. Kanon rejste dengang spørgsmålet om repræsentation. Og det er et ord, der bruges jo dels i litteraturteorien og dels i den politiske teori. Tit bliver de to betydninger af repræsentation blandet sammen. Kanon er ikke et folketing. Vendsyssel skal repræsenteres i folketinget, men ikke i en kanon. Og man kan ikke forlange repræsentation af digterne omkring Limfjorden eller Region Nordjylland i en kanon. Heller ikke køn og etnicitet. Kanon begyndte, det har vi hørt om, under Ronald Reagan i forbindelse med kulturkrigene. Og dengang kom der noget meget vigtigt frem, som ikke har været op endnu, at kanondebatten, og jeg ser bort fra Blume, kanondebatten handlede slet ikke om, hvilke forfattere, der skal læses, men det centrale spørgsmål er, om litteratur kan fastholdes som det centrale dannelsesmiddel i skolen. Når man diskuterer alle disse ting, repræsentation og hvem skal med og køn, så går man nemlig ud fra en præmis, som man ikke sætter spørgsmålstegn, nemlig at litteratur i sig selv har værdi. Men hvad nu, hvis den ikke har værdi i sig selv? Dansk litteratur var vigtig, fordi den bidrog til den nationale dannelse. Latin og græsk litteratur var vigtig, fordi de bidrog til den klassiske eller fælleseuropæiske dannelse. Men hvad med i dag? Den nationale og det klassiske er forsvundet fra nuværende dannelsesdebat, der kun handler om det almene, som er et luftigt platonisk begreb hævet over tid og sted, og som ser bort fra litteratur som dannelsesmiddel. Altså, kanondebatten handler ikke om, hvilke forfattere, der skal med, og hvem, der ikke skal med, men om litteratur skal med. Yahya Hassan, Livia Corneliusen eller Haider Ansari læste jo ikke, fordi de skriver litteratur, men på grund af deres etnicitet.
Så jeg gentager, kan det lade sig gøre at fastholde litteratur i det hele taget som det centrale i dannelsen, eller skal litteratur erstattes af noget andet? Det er for mig at se det vigtigste spørgsmål i kanondebatten. Tak. Tak for det. Og så har vi lige lidt kort tid, hvis der skulle være nogle opklarende spørgsmål fra politikerne. Jeg ved, Alex Arntzen har bedt om at få ordet. Værsgo, Alex. Tak for fremragende indlæg. Inspirerende indlæg. Kanoniske værkers største ven er jo tiden, men det er også den største fjende. Samtiden kan jo sjældent vurdere, hvilket værk, der på sigt bliver vejet eller blivende. Men det er også dens fjende, fordi risikerer, at et klassisk værk, et litterært værk, forsvinder. Den eneste måde, vi kan have fastholdt dem på, det er jo ved hjælp af en kanon. Så mit spørgsmål er, uden en kanon, så vil de gamle jo forsvinde. Og det er jo egentlig mest til Hans Hauge og til Lasse Horne, så alle ikke får lov til at svare, beklager. Du skal lige tænde mikrofonen, Hans. Ja, præcis. Det var det. Altså, kanon skal forhindre, at fortidige forfatter forsvinder. Og hvis der ikke er en kanon, så forsvinder de. Altså, markedslitteraturen, Jussi Adler Olsen, skal nok klare sig. Men det er værre med øens læger. Så kan man sige, at det kan også være lige meget. Det er... Tak skal... Er der andre i panelet, der ønsker at bidrage? Jeg kunne måske godt lige tænke mig også at replicere. Altså, hvad hedder det? Georg Brandes, han sagde, at der skal jo... Altså, det er jo... Der skal gå 200 år, ikke, før man kan vurdere, om et værk, det holder, ikke? Og det... Så skal vi jo lægge pensum helt oppe, hvis vi skal bruge det som kriterium. Hvad hedder det? Det er jo rigtigt nok, at det er en måde at fastholde den ældre litteratur på. Jeg kunne bare godt tænke mig, at den litteratur ikke bliver fikseret, at man har en diskussion hele tiden om, hvad det så er for en litteratur for fortiden, som vi skal læse. Ikke? Altså som med mit eksempel, ikke? Det kunne have været Paludan Møller og Heiberg, ikke? Hvis man havde besluttet sig for i slutningen af 1800-tallet at fastlægge kanon for guldalderen, og det er det jo ikke. Så vi er nødt til at have en diskussion, og derfor også en kanon, der bliver revideret. Og Anne-Marie, hvor skal han sige lidt? Ja, altså jeg vil blot sige, at den gældende kanonliste, vi har jo ikke den eneste måde at huske ældre litteratur på. Der er jo mange andre måder, og vi arbejder på universitetet, i gymnasiet og i skolen med mange andre måder at gå til den ældre litteratur på. Jeg tror, det er meget vigtigt, det der har været fremme tidligere i debatten, at det gælder jo om at holde samtalen ved lige. Og jeg er ikke af den overbevisning, at en fuldstændig fastfikseret kanon, som I politikere beslutter jer for, at det er de navne, der skal stå på den, at det er den rigtige måde at holde samtalen i gang på. Jeg ser gerne andre måder, og jeg er glad for, at vi får fokus på det, at vi kan tage det op. Hvordan gør vi? Fordi den samtale er jo i gang, og kanon er ikke den eneste måde at holde den ved lige på. Så er Marie Graup bedt om ordet. Værsgo. Ja, det er bare fordi... Altså, jeg synes jo, det er en rigtig, rigtig god idé med en kanon. Spørgsmålet er selvfølgelig, hvor stor den skal være, altså, og hvor stor en andel af litteraturundervisningen den skal fylde. Men jeg synes, at det er svært at argumentere imod, at man skal have en mindste fællesmængde af fælles kendskab. Altså, når jeg tænker på mine forældres generation, hvor de havde Falkenstjerne, som også er blevet nævnt, ikke? Og jeg kan huske, at jeg selv har læst den igennem, men også har glædet mig over, at når mine forældre var sammen med deres jævnaldrende, så kunne de referere til den. Og de kunne meget af den uden ad. Ligesom mange af os kan dele af folkehøjskolesambogen uden ad. Det er jo et fælles udgangspunkt mellem folk, der har taget en studentereksamen, som er meget, meget værdifuldt. Så jeg vil godt høre, altså, er der nogen, der kan argumentere imod, at vi er nødt til at have et fælles kendskab til nogle tekster i Danmark. Og jeg siger ikke, at man kun skal have de tekster, fordi der kan jo selvfølgelig godt... Altså, jeg synes også, det skal være dynamisk. Selvfølgelig skal det da det. Altså, det skal jo være totalt låst. Men er der nogen, der har et argument imod, at vi alle sammen skal kende den grimme Elling, eller hvad der nu ellers er af vigtige ting, guldhornen eller andet? Fordi det har jeg har rigtig svært ved at finde et argument imod, at vi skal have den mindste, eller have den fællesnævner. Jeg tror lige, vi også når et spørgsmål mere. Jakob Sølv har markeret også. Værsgo, Jakob.
Jeg kunne godt tænke mig at høre dig, Lasse. Jeg var i tvivl, da dit oplæg var slut. Tænker du, at det vil være rigtigt? Altså, jeg har forstået en fast kanon, det er ikke din kop te. Det er jeg enig i. Men hvad er det rigtige svar? Er det, at vi får sådan en mere fleksibel kanonliste, som der er peget på? Eller behøver vi overhovedet kanonlisterne? Hvis vi har de her ufravigelige periodekrav, har vi så overhovedet brug for dem? Og så til Anne-Marie, måske lidt i Maries spor. Jeg er ikke sikker på, at Marie og jeg er, så jo, jeg er ret sikker på, at Marie og jeg nok ikke er så enige om, hvad vi skal. Men ikke desto mindre det her med at have en fælles reference. Hvis det nu var sådan, at ingen af os havde læst de samme forfattere, hvis vi nu havde hver vores eget private billede af, hvad var store forfatterskaber, hvad ville vi tabe i vores samfund, og er der ikke et eller andet rigtigt i, og jeg er ikke kanon begejstret, men er der ikke noget rigtigt i, at det at have fælles referencer, fælles kultur, fælles litteratur at referere til, at det har en værdi? Og hvordan sikrer vi den, hvis vi går væk fra kanontanken? Måske har du allerede svaret med din skitsering af det, men rummer det ikke på en eller anden måde et problem, hvis man kunne sige, at vi kan alle have gået igennem en ungdomsuddannelse, uden tilnærmelsesvis at have læst i hvert fald samme litterære genre, forfattere. Går der ikke et andet tabt? H.C. Andersen er nævnt. Jeg tror, at alle er beriget, hvor mange der egentlig har læst Kierkegaard, når vi går omkring i samfundet. Selv har jeg heller ikke været igennem de samlede, skal jeg blankt erkende. Men har vi ikke et eller andet problem, hvis der ikke er en form for fælles reference? Anne-Marie, du er den første, der markerede. Værsgo. Ja, tak for det. Nej, altså selvfølgelig skal vi ikke miste hverken Andersen eller den grimme Elling eller alt det andet gode, alle de værdier, vi har. Det er jo netop det, jeg taler for. Hvordan kan vi bringe det videre? Hvordan kan vi give det videre til unge, nye generationer på den bedste måde? Og der synes jeg ikke, at kanonfacitlisten er den rigtige måde at gå frem på. Jeg synes, der er andre måder, man kunne arbejde på. Og jeg ser altså gerne den her udvidede liste, som lærer og elever kan arbejde med som en mulighed for at skabe den frihed og fleksibilitet og give dem også et ansvar. Vi har så nogle meget, meget dygtige gymnasieelever og gymnasielærer, der gerne vil engagere sig i det her. Og så er det jo også sådan, vi glemmer ligesom, at vi jo har en vejledning for gymnasiet og hvad der skal undervises i dansk. Og der står jo i den vejledning, at man skal nå rundt om perioder og temaer og forskellige emner. Altså, det er sådan set lagt fast, at det skal vi også på universitetet. Altså, ja, vi kan jo ikke bare sådan lige sige, nu springer vi romantikken over, for den gider vi ikke. Altså, heldigvis er det sådan, at der er jo altså de rammer. Jeg synes, at en udvidet liste kunne give os den fleksibilitet og mulighed for frihed og ansvar til at arbejde med kulturværdierne. Og en af de måder, vi også giver det videre på, det er jo, at vi sørger for, at der også bliver forsket i dansk litteratur, at der er en levende dialog mellem forskning og undervisning i vores system. Vi har et dansk fag med nogle meget fine forbindelser helt fra grundskolen og til universitetet, og det er altså vigtigt at holde dem ved lige, og de skaber jo også den der fælles baggrund, og altså ligesom dine forældre ikke havde den fælles kanon i deres undervisning. Ja, men altså der var jo ikke den bestemte liste, altså på den måde. Og det kom man jo godt igennem, altså, og man fik bragt værdierne videre. Så altså, jeg ser det sådan, at der er flere muligheder, og jeg synes, at tiden er kommet nu til frihed og ansvar omkring kulturværdierne, og så en levende samtale. Jeg synes, det var meget vigtigt, det Jakob tog frem med, altså, hvordan holder vi samtalen ved lige. Den er meget central for os. Tak. Tak for det, så er Mish, jeg bedt om ordet. Og tak for jeres oplæg, og fordi de passer jo rigtig godt med, hvad vi også har som pointe, at det handler om at holde kulturarven ved lige gennem at det, at man læser og at man taler om den. Og hvis I kigger rundt her, hvor mange af jer blev student? Hvor mange af jer har været igennem dansk fags litteratur kanon efter 2005? Der er lige nogle enkelte. 4 eller sådan noget herinde, ikke? Og 5-6 stykker. Godt, I har prøvet det. Det har vi andre ikke. Men det, der er sket siden, det er altså netop, at det er blevet en facitliste, som også lige er blevet sagt et par gange.
Og så kan man så sige, der har jo aldrig nogensinde været talt om, at det var bestemte tekster. Den facitliste genererer ikke, at vi kan sidde om lejrebålet og synge den samme sang af Blikker, fordi det er ikke sådan, det er. Vi har nogle gange, vi har læst noget forskelligt. Nogle gange har der været perspektiver, nogle gange har der været inddraget ved et temaforløb. Sådan så eleverne måske ikke nødvendigvis skal huske, at det var Blikker, de læste, men de læste Blikker måske i forbindelse med et forløb om kærlighed eller noget, ikke? Og det var rigtig godt. De husker måske, at det blev sat sammen med en helt anden tekst fra en helt anden tid, som også handlede om kærlighed. Så det er jo, og det er de samtaler, vi har brug for at styrke, sådan så eleven går ud derfra og siger, at det var en rigtig god tekst. Men vi har ikke nødvendigvis læst den samme, da vi sad rundt om lejrebålet, men vi har læst nogle af vores store forfattere fra den tid, der fra før 1960 også. Ikke? Så lad os få liv i kulturarven. Det er det, det handler om. Marianne, du har også bedt om en bemærkning. Jamen, bare ganske kort. Altså, jeg kan bare sige, at det kanonudvalg, som jeg arbejdede i der i 2004, havde som sit absolute formål at holde den litterære kvalitet og at holde litteraturen i live. Og ængstelsen var jo, at den var på vej ud af skolen og på vej ud af pensumlisterne, og der var ikke noget, man hellere ville, end at bevare den der litteratur. Og nogle af de perspektiver, som I har på det nu, dem havde vi jo ikke. Og det viser jo bare, at tiden går, og det kan vi jo så... Altså, at tiden kan forsvinde for os er lidt faretruende, men at tiden går, det må vi jo nok erkende, at det er sådan. Almendannelsesbegrebet er jo blevet en hovedhjørnesten i ungdomsuddannelserne, og det skal den vel helst blive ved med at være. Og jeg kan ikke forestille mig, at almendannelse kan tænkes ud fra dansk litteratur i sin helhed for så vidt. Så de ting skal jo forenes. Men man må også være ærlig at sige, at lige så snart man siger, at der er noget, der er pligt, og noget, man skal, så har man også fået sig nogle modstandere. Og Lasse, du har også bedt om ordet. Du bliver lige den sidste i den her runde. Tak skal du have. Jeg vil bare lige give et kort svar på Jakob Sølhøjs gode spørgsmål. Altså, jeg synes jo, vi først og fremmest skal tage bestik af, at vi befinder os i en krise, i en kæmpe stor læsekrise. Ikke? Det er veldokumenteret, at læsningen er i frit fald, ikke bare blandt unge, men også blandt voksne, og især blandt, højt uddannede voksne mennesker. De læser mindre og mindre. Det er vi jo simpelthen nødt til at gøre noget ved, og det er vi nødt til at gøre noget ved i undervisningen, og derfor synes jeg også, at man skal, hvis man beslutter sig for at tage kanon op til revision, så inddrage aktørerne, inddrage eleverne, inddrage de studerende, inddrage lærerne for at høre om deres erfaringer med at undervise i kanon, og hvordan man kan gøre det på en måde, så det faktisk befordrer læsning. Fordi det synes jeg faktisk er, det her spørgsmål om national dannelse, det er selvfølgelig vigtigt. Der er også andre typer dannelse, har vi hørt. Men jeg er først og fremmest bekymret for læsningen. Altså hvis læsningen forsvinder, og det at kunne koncentrere sig og tilegne sig længere tekster, hvis det forsvinder, det er en grundpille i vores demokrati. Så det vil jeg virkelig, det vil jeg opfordre til. Tak skal du have. Så har vi, kan I se, Dan dernede, og vi har Simon derovre. De har lidt mikrofoner. Så hvis der er nogen i salen, der kunne tænke sig at stille et spørgsmål, eller har en kommentar, bemærkning osv., så åbner vi op for det nu. Husk at sige, hvor I kommer fra, og hvem I er. Hvem vil så være nummer to? Det var der en dernede, der ville. Værsgo. Ja, jeg hedder Henrik Dynesen. Jeg underviser på Sorø Akademiskole i tysk og dansk. Og det er egentlig har mest en bemærkning. Omkring litteraturkanon, jeg skal nok prøve at gøre det kort. Jeg synes, at det med, at man har 14 navne, og man skal læse mindst én tekst af hver eller to, der har det. Min erfaring er, at jeg på mange måder synes, at halveringstiden er meget kort for betydningen af de her sådan, enkelte tekster, man læser. Selvom man faktisk får brugt samlet ret stor del af tiden i gymnasiet på at undervise eleverne. Ret beset mener jeg, at danskfaget er på mange måder mere et B-niveaufag end et A-niveaufag rent timemæssigt, altså at de andre A-niveaufag har mere. Så man bruger meget tid på det, og halveringstiden er stor på, når man kun læser én ting. Man siger på tysk, einmal ist kein mal, og give dem en eller to tekster af de her som forfatter, det er lidt som at give dem ingenting. Mit forslag vil være, om man måske kunne tænke over, at en kanonforfatter, at man
man knyttede det til den skriftlige eksamen i 3.G, som man simpelthen sagde, at man vidste på forhånd, at det år er det måske bang, at der bliver mulighed for at skrive en analyserende opgave, eller Johannes V. Jensen, eller et andet forfatternavn, det er sådan set lige meget. Bare det bliver sagt i god tid, så vil der være tid til at fordybe sig. Jeg synes, det er det, sådan, der giver også glæden ved litteraturen, og det, der står tilbage mange år efter, det er, at man har fordybet sig, og man har nogle billeder og stemninger og et blik på verden. Og det tror jeg måske, at man derved igen kunne komme. Jeg synes ikke, det er så vigtigt, at man får læst alle kanonforfatterne, men at man får tiden til fordybelsen. Tak. Tak for det, indspark. Er der andre, der ønsker at bidrage? Jeg ved ikke, om der er nogen i panelet, der har en kommentar. Ellers har Kent Mikkelsen et herop. Du har mikrofonen selv, Kent. Ja, tak. Og tak for nogle fremragende indlæg til alle sammen. Jeg tror, Lasse, du stillede sådan et konkret spørgsmål til os politikere og skød bolden tilbage. Altså, vi skal jo ikke tage til andre politikere i ed, men kan sige, at i Venstre er vi jo ikke på vej til at forlade kanon-tankegangen. Men jeg lytter meget til, at der bliver stort set fra alle i panelet ytret ønske om, at den har måske overlevet sig selv. Vi skal have kigget på den i forhold til indhold, måske også til form. Og det synes jeg da, at vi som politikere skal tage til os. Så er jeg lidt optaget af... lad mig starte et andet sted. Jeg har siddet den sidste times tid og blevet inspireret. Altså, jeg har nærmest lyst til at tage hjem i aften og lægge lovforslagene til side, og så finde noget god dansk litteratur frem. Så om ikke andet, så har vi jo opnået det i dag. Men at jeg kan blive inspireret, det kan så måske også føre til, at andre kan inspireres. Fordi det, vi sidder og drøfter nu omkring en kanon, det har jo betydning for gymnasieeleverne de 3 år, de går der. Men vi har også nogen, som ikke kommer på gymnasiet. Hvordan får vi dem til at interessere sig for den her litteratur, som vi har, drøftet i dag? Hvordan får vi danskerne til at interessere sig for den her litteratur, også når de har forladt gymnasiet? Altså, hvorfor havde jeg ikke, da jeg stod op i morges, tænkt, at jeg skulle læse dansk litteratur i aften med lovforslag, og der skulle den her høring til, at jeg begynder at tænke anderledes? Og jeg synes, Anne-Marie, du er en lille smule inde på det i at snakke formidling gennem blandt andet DK4-programmer osv. Så jeg synes faktisk, at det er en anden del, vi skal tage til os. Det er, hvordan formidler vi også det her, så vi snakker meget om livslang læring, vi kunne snakke om livslang læsning i stedet for. Så det er måske mere refleksioner, og I er velkommen til at kommentere på det. Tak for det. Er der nogen i panelet, der ønsker at kommentere på det? Så spørger vi ud i salen, om der er yderligere. Der er en her, og Simon, er der også en dernede bagefter? Vi starter dernede. Ja, hej. Jeg hedder Bjarke Fredskild Pedersen, og jeg er fra Gentofte Gymnasium, og også bestyrelsesmedlem i Dansklærerforeningen, må jeg hellere sige. Jeg kunne godt tænke mig lige at bringe sådan lidt dansklærer virkelighedsperspektiv ind, fordi der bliver spurgt blandt andet, hvor meget tid tager kanon fra undervisningen. Og ja, det skal fylde ca. 25%, og litteratur skal fylde 2-1-1, står der i læreplanen, 2 dele litteraturundervisning, 1 del sprog, 1 del medier. Så har vi 2 dele sprog, og så 25%, så det giver så 50% af litteraturundervisningen. Det skal være kanonundervisning. Hvordan kommer man rundt om det, som den anden, som der blev sagt før, så har danskfaget timemæssigt mere noget, der minder om et B-niveau end et A-niveau. Altså timetallet er lavt til det utrolig meget forskellige stof, vi skal rundt om. Hvordan gør man så det? Hvorfor kan den litteratur så gå hen og blive åndsforladt, når forfatterne og teksterne ikke er det? Jo, for eksempel fordi de utrolig velmenende lærebogsforfattere, som prøver at hjælpe de fortravlede dansklærere, de skriver i forordet eller indledningen til deres nye bøger, her er de her kanonforfattere, som du kan krydse af, når du gennemgår den her bog. Her er en tekst af Grundtvig, her er en af H.C. Andersen, her er en af hvem det nu kan være, som jeg har sørget for at passe ind i den her lærebog, så hvis du bare kører den af fra ende til anden, så har du opnået så mange punkter fra læreplanen. Det kan godt gå hen og blive rimelig åndsforladt. Ikke? Det er en tjekliste, der skal køres af, i stedet for, at man, som der blev sagt, kan fordybe sig i teksterne med eleverne og læse teksterne på deres egne præmisser. Ikke?
at opgive litteratur som en dannelses ting, som en komponent i den almene dannelse i gymnasiet, vil være en katastrofe. Ikke? Både sprogligt og kulturelt og historisk. Så når vi er bundet af så snævre rammer med 14 forfattere, med nogle bestemte baggrunde og historier, så er der en masse, vi ikke kan rumme. Og derfor støtter jeg selvfølgelig min egen forenings forslag om at udvide listen og give mere frihed og valgfrihed. Fordi vi kender eleverne, og vi kan sidde i et klasselokale, hvor vi kan se, at det nytter overhovedet ikke det her. Vel? Vi kan godt lige læse 5 strofer fra langt højere bjerge af Grundtvig, og så er den skide slået. Ikke? Og videre, eleverne, de fik ikke noget ud af det. Det er der en falliterklæring af rang, hvis det er på den måde, at vi skal læse de største forfatterskaber i dansk litteratur. Tak for det. Vi har lige en hernede, så tager vi Marie Krarup bagefter. Værsgo. Ja, jeg hedder Elisabeth Jessen. Jeg kommer fra Vestskoven Gymnasium i Albertslund. Og der har jeg undervist i snart 30 år, så jeg har så meget erfaring, at jeg ved, at det er blevet sværere at læse de ældre tekster, eller at det i hvert fald tager længere tid. Jeg synes stadigvæk, at det er inspirerende, lige så inspirerende at undervise i Blikker. Men der er nogle sproglige og udfordringer, nogle læsemæssige udfordringer, som simpelthen gør, at det tager flere moduler. Og jeg synes, det argument, at der jo siden 2004 er kommet langt flere elever i gymnasiet, og at sammensætningen er blevet større, det skal også med i diskussionen. Hos os har vi jo mange elever med en, som har et andet modersmål end dansk, og det selvfølgelig betyder også noget i forhold til tilegnelsen af de ældre tekster, men det gælder altså også de etnisk danske elever, at det er noget andet at læse Blikker, end det var for 20 år siden. Og at man skal huske i forhold til, da vi gik i gymnasiet, der var det jo litteraturen, der fyldte det hele. Det var det jo faktisk før 2004, og i forlængelse af det, der blev sagt, vi har fået mere stoftrængsel og mindre tid. Det skal gå hurtigere. Det er ikke noget argument, synes jeg, for at afskaffe kanonlisten. Jeg synes, den kan fungere som sådan en kulturhistorisk knagerække, men jeg synes, det er et argument for at udvide den og lave den liste, som Dansklærerforeningen. Og jeg synes altså selv, at det er pinligt, det der med at skulle forsvare over for eleverne fraværet af kvinder. Ja. Tak for det. Så er det Marie Krarup, og så åbner vi op for kommentarer op for panelet. Værsgo, Marie. Jamen, det var bare sådan en kommentar lige før, også fra Dansklærerforeningen, hvor jeg bare vil sige, altså, at jeg synes, det er en god idé med kanon, og jeg synes, at hvis man har en lærebog med 15 tekster fra kanonforfattere, og man så synes, at det er åndsforladt, så må det altså være, fordi læreren på en eller anden måde er åndsforladt. For selvfølgelig kan man da undervise på en fremragende, interessant og spændende og vedkommende måde i de tekster, selvom de står i en lærebog. Det ændrer altså ikke på de teksters indhold. Og det, Marianne Sibrandsen sagde det meget klogt, når man laver en kanon, så får man også modstandere. Og jeg synes nogle gange, så virker det lidt som om, at man er modstander for at være modstander, fordi det bliver for snærende, det bliver for irriterende, og man vil gerne selv have lov til at fortælle, hvad det den mest rigtige rettesnor eller kanon er. Og der synes jeg, altså, at man må lade være at stille sig selv over vores kulturarv. Altså, det er et forsøg på at viderebringe vores kulturarv til den næste generation, og det er ikke altid, man er så meget klogere. Jeg er selv gymnasielærer, så jeg ved selv, hvordan det er at udvælge stof, og man vil altid gerne sætte sit eget personlige præg på det. Men der er tid til det. Nu hører vi lige, at 50% af den tid, man har til at undervise litteratur, der har man altså større frihed. Så jeg må sige, jeg forstår slet ikke vreden over kanonen, men jeg forstår godt, at man kan ønske at ændre på den. Og det synes jeg helt klart, at man skal være villig til at gøre med mellemrum, selvfølgelig, fordi som du, Lasse Kjeldgaard, gjorde så glimrende rede for, så skifter synet
på forfatterne. Men man skal heller ikke gøre det for tidligt, sådan at det bliver forbigående modeluner og hensyn til køn og etnicitet osv., som er moderne lige nu, der så bliver det dominerende for mange år frem i tiden. Tak for. Super. Vi åbner lidt op for panelet igen, men i forhold til tiden, den løber så også bare til panelet. Vær sød ikke at gentage pointer, som jeg kom med en gang, de er noteret. Så kun hvis der er nye pointer. Beklager, det er lidt hårdt, men vi skal gerne nå alle synspunkter igennem. Hans, vi starter ned ved dig. Ja, jeg kommer med noget nyt. Altså, det der kan undre, det er, hvorfor der er så stor forskel på, hvis I tænker på en litteraturundervisning og på en filosofiundervisning. Altså, hvem kan forestille sig en filosofiundervisning med løbende udskiftning? Nej, vi springer lige kanter helt over. Altså, der har man jo altid haft en kanon. Man har jo ikke forestillet sig, man kunne drive filosofi, hvis man ikke har læst Platon og Aristoteles og helt. Men hvorfor gælder der så nogle helt andre regler for litteratur? Det har jeg altså ikke forstået. Altså, det skulle være svært. Og det er som om, altså, det er selve ordene nalfast, man ikke kan lide, eller det er fast eller facit. Der er sådan nogle livsfilosofiske noget, det skal bare være flydende og dynamisk, så er det godt. Men altså, kan man forestille sig et filosofifag uden en kanon? Eller et matematikfag, for den sags skyld? Nej, vi springer differentialregningen over. Vi tager noget andet i år. Altså, så det er jo ikke andet end at gøre litteraturundervisning. Alt kunne sammenligne med filosofiundervisning, og så kan man da ikke have så meget imod visse forfatter, altså der var en filosofikum, der læste alle nøjagtigt de samme bøger. Alle havde læst de samme bøger. Det var jo spændende, man kunne møde en geolog, der også havde læst lidt om Hume. Anne-Marie, du havde også bedt om ordet. Ja, lidt fornyende i forhold til det udmærkede indlæg, der kom omkring de forskellige blokke i dansk undervisning. Altså, jeg ser det jo også sådan, og har den erfaring både fra universitetet og også i kontakt med gymnasielærerne og deltagelse i efteruddannelsen, at man i høj grad er i gang med også at tænke de forskellige områder sammen, prøver at samarbejde sprog og medier og litteratur, og det betyder ikke, at litteraturen mister værdi i sig selv, det betyder bare, at man bruger forskellige måder at arbejde med det på, og det synes jeg er vigtigt. Jeg har haft nogle meget, meget fine specialer, hvor man blandt andet er gået ind på at se, hvordan klassikere også er formidlet på sociale medier og nye medier. Og det synes jeg er vigtigt at få med, at det er også en del af den dynamik, der er i dansk undervisning. Og ja, der er en dynamik. Altså heldigvis er der det, og heldigvis er det levende ord, vi har med at gøre. Tak. Tak for det. Så har Ditte også bedt om ordet. Litteraturhistorien ændrer sig jo, ligesom historien ændrer sig. Så der er jo ting, der dukker op, som forskningen viser. Og det er jo de samme litterære forfattere, der er blevet, skal man kalde det, reproduceret i mange litteraturhistorier, i mange antologier. Og det har selvfølgelig gjort, at man har udvalgt nogle forfattere på et bestemt tidspunkt for knap 20 år siden. Men der sker jo ændringer inden for litteratur og inden for litteraturhistorien. Og det bliver der jo nødt til at blive taget højde for. Litteraturen er dynamisk. Og er det ikke rigtigt, Lasse, du også havde bedt om ordet? Faktisk ikke, men faktisk ikke. Tak for, at du tilbyder det. Ja, det var mig, der... Men det har Marianne i hvert fald. Jeg vil komme med en kommentar til dig, Kenneth, til det der med formidlingen, som er super vigtigt. Jeg synes på en måde næsten lidt, vi glemmer nu her også med de sidste smadre gode indlæg, at ideen med den obligatoriske liste var jo, at den både skulle gælde i folkeskolen og i gymnasiet. Og der er jo altså også en hel masse folkeskolelærer, som har haft deres tur med at knokle med denne her slags formidling, og måske ikke altid haft det helt super nemt, selvom der også er udgivet rigtig mange gode bøger til dem. Og jeg synes, hvis I vælger at nedsætte et nyt kanonudvalg og skal lave noget nyt, så er ideen med, at for den offentlige samtale, at man kan blive ved med at tale med hinanden på et ordentligt niveau om, hvad det er for en fælles kultur, vi har, så er det altså en rigtig god idé, at man har læst de samme ting, når man har gået i den samme folkeskole også. Og det vil jo så også sikre måske, at nogen fra, som ikke kom på ungdomsuddannelsen, havde været omkring det her.
Jeg tænkte også på en anden formidlingsting, fordi jeg er sikker på, at Anne-Maries indsats på DK4, den skal nok give pote, og der er et specielt publikum, som besøger de der litteraturprogrammer og er glade for det. Ligesom man må sige, sådan et program, som opstår i krisetid som Fællessang, fik jo pludselig hele sangskatten vagt til live, og fordi han turde Philip, så fortalte han jo hver dag, hvad det var for nogle forfatteres sange, vi skulle synge, og hvem de egentlig var, og hvor de kom fra. Og der får man så listet noget national opdragelse ud, som folk kom til at råbe efter, fordi vi sad der og var frustreret på hver vores lille knaster hjemme i corona-isolation. Men rigtig mange mennesker ville det jo rigtig gerne. Så godt tilrettelagt formidling af den art øger jo faktisk også forståelsen for det, som er det fælles. Tak for det. Jeg har ikke set andre i panelet, der markerede. Jo, det har jeg. Værsgo, Lisa. Jeg vil godt lige gribe den bold, der blev sendt ud allerførst fra Sorø Gymnasium. Jeg synes, det var et rigtig godt forslag, det her med at kunne sige, at fra for eksempel en bruttoliste, så siger vi så, at i år vil der være fokus på Herman Bang, eller med denne årgang, det vil være rigtig godt at sige det i god tid, sådan så man kan nå at planlægge det som lærer, at den her klasse vil om i 3.G få en tekst af Herman Bang, eller en tekst af H.C. Andersen, eller noget andet. Ikke? Så man havde mulighed for at fordybe sig ordentligt. Det ville også give eleverne en fornemmelse af, at litteraturen ikke bare er en tur henover nogle citater, men rent faktisk er en større æstetisk oplevelse, sådan som man reelt virkelig kan sige, at man har noget til fælles med andre. Så jeg synes, det er en god idé. Og som en god tilføjelse. Netop fordi, som du og Bjarke også sagde, at dansk fag reelt har status af B-niveau-fag, fordi vi har for få timer til at nå det hele ordentligt. Og fordi litteraturen er vokset de sidste 20 år, siden den her kanon blev lavet. Og så er det Alma. Ja, tak for ordet. Selvfølgelig er det vigtigt, at vi har en fælles referenceramme, kulturelt og historisk. Men spørgsmålet er så, hvordan vi når derhen. Altså, vil vi have et styringsparadigme, hvor vi pålægger gymnasier en masse, eller vil vi have, at det er lærers faglighed og den lokale medbestemmelse, der sikrer, at vi får den? Og tror vi ikke nok, at hvis vi ikke havde en litteraturkanon, at vi elever ville blive dannet historisk og kulturelt inden for vores fælles rammer? Altså, det har jeg da alt muligt tillid til, at vores dygtige lærere selvfølgelig ville gøre. Der er ikke nogen, der er interesseret i ikke og viderebringe den fælles kulturarv. Så jeg synes, det er også et spørgsmål om tillid, og den tillid må vi jo have til vores undervisere. Og spørgsmålet er også om, hvem der så er bedst til at definere, hvad der skal være i kanonen. Er det Christiansborg, eller er det vores undervisere? Og så synes jeg også, i forhold til det her med at sammenligne det med andre fag, at det er lidt for let købt, for der er jo forskel. Altså dansk er jo et andet fag. Litteraturen er, som jeg også var inde på tidligere, til forhandling. Det er matematik altså ikke på samme måde. Altså om differentialregning er rigtigt eller forkert, eller godt eller dårligt, kan man jo ikke forhandle. Det er jo bare. Og det gør sig ikke gældende for litteraturen. Så der er også forskel på det her fag. Det er noget unikt. Jakob Sølhøj, du har også bedt om ordet. Det var nu, hvor vi nærmer os, at tiden er ved at være gået, så vil jeg i hvert fald lige sige, at jeg synes, det har været en umådelig interessant dag. Vi skulle markere på et tidspunkt, om vi var blevet undervist efter kanonlisten. Jeg må sige, at det er nok sådan, at jeg i min gymnasietid ikke læste nogen forfattere, der ikke havde debuteret før 1965, men det havde så ikke, det var så ikke kanonlisten, der ramte mig. Så vil jeg også sige, at jeg tror, at diskussionen er utrolig vigtig. Jeg synes, kønsproblematikken er vigtig, men der er jo meget andet end det. Jeg kan betro, uden at gøre det langt, at jeg tænkte, gav vist, hvor mange kvindelige forfattere jeg egentlig har stående på hylden. Og havde jeg nu læst Tit Jensen, og det gjorde jeg sidste sommer, kom til at læse en 600 sider langt værk om Valdemar Atterdag af Tit Jensen, og jeg tænkte godt, hun ikke var på kanonlisten. Nej, pjat. Men kun jeg synes, det åbner en god diskussion, og jeg skal jo ikke tage ordet ud af munden på Anders, der er ved at runde af, men jeg synes, sådan til fælles overvejelse, både os hernede, men også jer. Altså, jeg tror, det bliver svært at blive enige om, hvad er svaret. Også fordi der er så store politiske uenigheder. Til gengæld kunne vi måske komme nærmere på, hvad er spørgsmålet?
og hvor jeg godt vil knytte an til Lasses bemærkning om, at vi har en stor læsekrise. Og der tror jeg faktisk, at også hvis vi skal komme videre, noget af det, der faktisk forener os på tværs af partierne, det er, at der er ingen af os, der er særlig opsat på, at der ikke bliver læst. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der er særlig opsatte på at holde eleverne væk fra bøgerne, og at alt skal foregå, ligesom når man sidder i S-toget på telefonen, hvor der trods alt begrænser, hvor lange værker man kan læse. Så jeg tænker, noget af det, vi kan diskutere, det er, hvad er spørgsmålet for at fremme læselysten og interessen for litteraturen, og måske en invitation til jer. I har givet nogle af svarene, men hvis I også kunne bidrage til, måske i en dialog, hvad er spørgsmålene, så kunne det måske være en vinkel, sådan så vi også kom videre med det her, ikke bare sagde, så gik der atter en dag på kontoret, men at det her faktisk åbnet for, at vi kom videre med debatten. Jamen med de ord, så er jeg nødt til at begynde stille og roligt at runde af, og jeg er meget enig med Jakob Sølhøj i, at vi har haft en rigtig givtig høring, og vi kunne formentlig have diskuteret det her i flere timer endnu, og det vil jeg gerne opfordre jer til, at I bidrager til debatten, fortsætter debatten både hjemme på lærerværelserne, men også i offentligheden, og jeg kan love jer og forsikre jer for, at vi følger det her op, både i det underudvalg, der har været nedsat, men også i selve Folketingets børne- og undervisningsudvalg. Jeg synes selv, der kom flere spændende perspektiver op, hele udfordringen med livslang læsning. I øvrigt også alle de elever, som vi ved, der er derude, der ikke går på gymnasiet. Hvad med dem? Hvordan får de kendskab til vores store litteraturskat i Danmark? Det er sådan set også et politisk spørgsmål. Og så fik jeg selv sådan en metafor, når vi sådan snakker om køn og forfatterskab og så videre. Jeg tror, mange af jer har set filmen, der hedder Blinkende Lygter, som blev til lige efter årtusindskiftet, hvor de her fire forbrydere, de sidder ude i et faldefærdigt hus tæt ved Fredericia. Og så skal de ellers til at dannes. Hele Matador-samlingen, den bliver købt. De sidder og ser, men de finder også en bog, der ligger i gemmerne af den meget kendte forfatter, der er en mus, der lige har spist et te væk. Så det er den meget kendte danske digter Ove Ditlevsen, som de får at vide, som har et stort forfatterskab. Og det er selvfølgelig sagt med et smil på læben, men det er jo klart, der er også en stolthed over den skat, vi har, både her indenlands, men så sandelig også ude i verden, hvor vi kan bryste os af det. Jeg vil sige tak til hele panelet. Jeg ved, I gerne vil have bidraget med endnu mere, men vi siger i hvert fald tusind tak til det, I allerede har bidraget med. Der er en lille ting derovre. Skal vi ikke give panelet en meget stor hånd for deres medvirken? Og så er der bare tilbage at sige tusind tak, fordi at I kom og berigede os.